Jeg siger et stort velkommen til jer alle sammen, og tak fordi I deltager på denne online inspirationsmorgen. Vi har glædet os til at møde jer alle sammen igen, men desværre tillader tiden jo ikke, at vi kan samle så mange, så vi må mødes hver for sig, som det er så populært at sige. Til dem, der er med til deres første inspirationsmorgen, så kan jeg fortælle, at vi har holdt disse inspirationsmorgener for vores kunder i en del år efterhånden. Vi afholder 3-4 inspirationsmorgener om året, og det plejer at foregå på den måde, at vi mødes fysisk på forskellige lokationer i Danmark. Så hygger vi med lidt god morgenmad. Vi snakker med hinanden, kunder, partner osv., dem der nu er der. Og så inspirerer vi fra SuperOffice CX-teamet et par timer bagefter med forskellige SuperOffice-emner. Og de emner, som fortrinsvis bliver gennemgået, det er faktisk emner, der er efterspurgt af vores kunder. Blandt andet i forbindelse med evaluering af de her inspirationsmorgener, så har man mulighed for at komme input til, hvad man ellers kunne tænke sig at høre om. Og ellers også, når vi er ude på vores statusmøder og andre møder, så tager vi rigtig gerne imod input til, hvad man gerne vil høre mere om. Så det er sådan, vi plejer at gøre, men tingene er jo desværre stadig ikke, som de plejer, så derfor bliver denne her inspirationsmorgen endnu en gang i sådan et online format. Vi forventer, at seancen varer i cirka 2 timer. Jeg lægger en pause ind undervejs, forhåbentlig sådan midtvejs, så kan man lige nå ud og få fyldt kaffe i koppen, eller tjekke telefonsvaren, eller hvad der nu er behov for. Men jeg kan lige starte med at sige, at det er mig, der er der. Jeg er CRM, forretningskonsulent. Jeg sidder på vores kontor i Vandensbæk, når jeg da ikke lige er ude og hjælpe vores kunder med SuperOffice. Jeg har arbejdet med SuperOffice i rigtig mange år, og derfor har jeg også haft fornøjelsen af at hilse på rigtig mange af jer. Det er det, jeg allerbedst kan lide, når jeg er ude og besøger jer i jeres firmaer, eller I deltager til nogle af vores arrangementer. Så det var bare lige for at få sat ansigt på der. Den her inspirationsmorgen handler helt overordnet om at arbejde mere effektivt med salgsmuligheder og tilbudsgivning. For det har været et af de efterspurgte emner, hvordan bliver vi bedre til salg. Og derfor så er dagens agenda, morgendagens salg, der er overordnet fokus på vækst blandt de danske B2B-virksomheder. Og vækst kan påvirkes og opnås på mange forskellige måder og steder i virksomheden. Det kan være i marketingafdeling, det kan være salg og service. Forskningsprojektet Morgendagens Salg har undersøgt, hvordan disciplinen salg udføres blandt de danske B2B-virksomheder. Og de har identificeret 7 udfordringer ved den måde, salg drives på i dag. Og der er virkelig noget at komme efter. For forskningen viser også, at de her virksomheder ved at optimere den måde, de arbejder på med salg og salgsprocessen, kan påvirke både vækst og bundlinje positivt. Som udgangspunkt i konklusionen fra det her forskningsprojekt, så kigger vi på, hvordan man kan arbejde med salg i SuperOffice. Det gør vi ved at kigge på salg og pipeline-styring i SuperOffice, og vi starter med at kigge på, hvordan man kan håndtere et lead i SuperOffice, som fører til en ny salgsmulighed, og dermed starter en salgsproces ind i SuperOffice. Sælgerens pipeline med åbne salgsmuligheder og opfølgninger samles i SuperOffice-kalenderen, og sælgerens personlige dashboard giver ham overblik. Ledelsen får ligeledes overblik og viden om potentiale, økonomi, konverteringsrater, performance osv. via dashboard og udvalg. Så det tager vi under det punkt i agendaen. Så går vi et spadestik dybere ned med produkter og tilbudsgivning. For med produkter i SuperOffice, så har vi mere end bare et overblik over, at vi er ved at sælge noget til en kunde, med en eller anden given værdi eller forventet værdi. Med produkter og prislister integreret i vores CRM-system, så får vi pludselig viden om, hvilke produkter vi giver tilbud på, og i sidste ende forhåbentlig sælger til vores kunder. Viden, der kan hjælpe både indkøb, produktion og logistik. Med produkterne i SuperOffice kan vi desuden udfærdige flotte tilbud, baseret på nogle tilbudsskabeloner, hvor varelinjerne med produkterne automatisk flettes ind, og de her tilbud kan konverteres til ordre. På den måde så sparer sælgeren tid, han arbejder mere effektivt, og tilbudene vi sender ud er ensartet og professionelle. Og det sidste punkt på agendaen, det er nyheder, tips og tricks. Det har vi altid med, og det plejer vi altid at runde formiddagen af med. Så der er sådan en lille sneak peek, hvis man kan sige sådan, omkring vores nye udvalgsfunktion, som snart kommer. Og jeg kan slet ikke få armene ned. Det bliver
Mega fedt. Men mere om det, og så lidt om vores nye mobilapp, og så lige lidt inspiration til den her nye forhåndsvisning, hvis den skulle være, hvis nogen ikke har set det, så vil jeg lige benytte lejligheden til lige at vise det, for der er virkelig noget at komme efter der. Men vi starter altså med morgendagens salg. Det er et forskningsprojekt, der har været, som bliver kaldt morgendagens salg, og de har identificeret de her optimeringsmuligheder for, hvordan danske B2B-virksomheder kan styrke deres salg og opnå vækst. Selve projektet er drevet af DI Handel, CBS og Business Danmark, så altså nogle stærke partnere i det her projekt. Og den er baseret på en grundig foranalyse og samt svar fra mere end 1000 respondenter, som fordeler sig på blandt andet salgsdirektører, salgsledere og sælgere uden ledelsesansvar. De udgør ca. 60% af undersøgelsen. Og så har man holdt den her sådan, analyse og viden og svar for dem, har man holdt op imod 10 testvirksomheder, som i praksis har været med til at identificere, hvad der rent faktisk virker i salg, og hvordan det står til med salget i dag. Så det er sådan lige lidt baggrund for hele det her projekt. Og der er noget links til det senere, så man kan komme ind og læse mere. Det er virkelig, virkelig spændende. Der er også et link her nedenfor, hvis man mener at læse mere. Men det skal I altså vente lidt med. Nu skal I lige kigge med her. Resultaterne af forskningsprojektet viser, at virksomheder, der har en stærk salgspraksis, er markant bedre til at praktisere de tre drivers, eller de tre ting, som er afgørende for vækst. De er meget bedre til det end virksomheder med en svag salgspraksis. Og som de her procenttal viser inde i cirklerne, som er taget fra den her undersøgelse, så er det for eksempel 41% af virksomhederne med stærk salgspraksis, som er gode til at vende nye kunder, men kun 10% af de virksomheder, som har en svag salgspraksis, er gode til det. Ligeledes med at øge omsætningen blandt eksisterende kunder, så er det 43% af de virksomheder, der praktiserer en stærk salgspraksis, som er gode til det, og kun 12% af virksomhederne med svag salgspraksis er gode til det. Så der er en væsentlig forskel imellem, når man har fokus på salg og arbejder strategisk med salg, i forhold til, hvis salg egentlig bare skal drive sig selv. Helt konkret så har den her forskning identificeret 7 salgsudfordringer. Sådan som salget praktiseres ude i virksomhederne i dag med udgangspunkt i den her analyse, der er lavet. Og I kan se de 7 salgsudfordringer, som mange virksomheder står med i højre side af sliden her. Den er simpelthen taget fra projektet. Og så kan I jo så kigge og se, om I kan genkende noget af det fra jeres egen virksomhed, om I måske også står med nogle af de her udfordringer. Som modsvar til de her udfordringer, så kommer projektet med nogle konkrete eksempler på, hvordan virksomheder med den stærke salgspraksis modvirker de her udfordringer. De her sådan, eksempler på, hvordan man kan modvirke det, det kalder de salgsdyder, og det vender vi også tilbage til. Rigtig mange virksomheder kan løfte sig markant ved at fokusere på en eller flere af de her 7 salgsdyder og udfordringer og dermed salgsdyderne, det viser analysen. Dyderne er en spejling af de identificerede udfordringer, som virksomhederne står med og som man har arbejdet med de seneste år. Forskning viser også, at en stærk salgspraksis kan påvirke nogle helt afgørende faktorer, nemlig det her med at vinde nye kunder, fastholde kunder og øge omsætning, som er det, der påvirker vækst og omsætning allermest. For at vi ikke skulle bruge hele dagen på det, så har jeg tilladt mig at plukke lidt i de her salgsudfordringer. Så de næste eksempler, jeg kommer med, de tager udgangspunkt i de 2 første salgsudfordringer og de 2 sidste. Det er faktisk ligesom til jul, når man danser om juletræet og måske ikke gider at synge hele salmen, så tager man de 2 første vers og de 2 sidste, så ved jeg ikke, om I kender det. Men det har jeg altså også tilladt mig at gøre her. Men alle 7 udfordringer er naturligvis lige relevante og ligeværdige, og udfordringen 3 og 4 med svag salgsledelse og manglende uddannelse handler jo meget om forholdet mellem ledelse og medarbejdere og om kulturen i virksomheden, og de er sådan lidt mere fluffy i forhold til at sætte dem ind i et CRM-system, så derfor så har jeg taget de
to første og de to sidste, fordi de passer rigtig fint ind i det, som vi gerne vil tale om på SuperOffice. Den første her hedder kundeorienteringen er lav. Kunderne er vigtige for virksomheders salg og vækst, og ikke desto mindre, så er der faktisk ikke nok fokus på, hvordan kunderne oplever os eller jer som leverandør. Og hvor godt kender I egentlig jeres kunder? Og er vi selv gode nok til at formidle den værdi, som vi gerne vil have, at vores kunder skal opleve os som leverandør? I kan løfte både toplinje og bundlinje ved at fokusere på den her værdi, som I skaber hos jeres kunder. Det er også vigtigt at tydeliggøre, hvordan I skiller jer ud i forhold til konkurrenterne. Og hvis man evner at tydeliggøre værdien og hvordan man er bedre, så kan den her snak handle meget mere om værdi og meget mindre om pris, og så er man ikke lige så prisfølsom. Det at tage betaling for den værdi, man skaber, så er det ikke bare et antal timer eller en service. Det er faktisk også en af de andre salgsudfordringer. Den her, der hedder salgsudfordring 5, som var på sliden før, som er, at virksomheden ikke er god nok til at tage betaling for den værdi, de skaber. Så har vi fokus på vores kunder, og ved vores kunder, hvem vi er, hvad det er for en værdi og en service kan levere, så kan vi faktisk også bedre tage betaling for det, vi leverer. Uden den store diskussion. Hvad skal man gøre for at sætte fokus på kunden og på kundens oplevelse af os som en værdiskabende leverandør, og hvordan kan man skille sig ud fra de andre leverandører? Der bør salgsorganisationen tage initiativ til at sikre, at kundeorienteringen og de gode kundeoplevelser, der bliver leveret i det daglige, det slår igennem i hele organisationen. Og her kan SuperOffice komme ind i billedet. For hvis man bruger SuperOffice i marketing, i salg og i kundeservice, så har man overblikket over alle kundens, alle virksomhedens touchpoint med jer, uanset hvor de er på kunderejsen, og alle kan have fokus på at levere gode kundeoplevelser, fordi alle har adgang til viden om kunden. Firmakortet inde i SuperOffice, det kan det. Den indeholder alle de vigtige informationer, der er om kunden og om de kundeansvarlige hos jer. Den giver et samlet overblik over, hvilke berøringsflader I har med kunden og kunden har med jer som leverandør, uanset om det er, de er kommet ind som et lead i marketing, om det er en sælger, der bearbejder dem, eller om det er en kundeservice-medarbejder, der er i gang med at hjælpe dem. I kan lære de her forskellige informationer om kundens køb, præferencer, kommunikationsform, frekvens, konkurrenter, tilfredshed osv. i SuperOffice. Og dermed er der faktisk ikke nogen, der bør være i tvivl om, hvordan jeres kunder får bedst mulig værdi af jer som leverandør, og den viden kan I bruge til at agere proaktivt over for kunden. Så lidt vores take på, hvordan man kan hjælpe på den her salgsudfordring med, at kundeorienteringen er lav, og ligesom sprede det ud i hele virksomheden, at der er et samlet fokus på det. Ah, han skulle lige have været fremme før den der. Det var egentlig lige, det var lige to streger under, hvordan det er SuperOffice kan hjælpe med det. Så er der salgsudfordring 2. Salgsafdelingen samarbejder for lidt. Er I kundeorienteret nok, når det kommer til dagligdagen, hvor I skal arbejde sammen med de andre afdelinger, hvor samarbejdet mellem salg og marketing skal kunne komme i spil, så vi hele tiden er opdateret på den nyeste viden, produkter, services og hvor på købsrejsen kunden befinder sig. Brug den viden, I får og har med jeres kunder i salgsafdelingen til at finde ud af og fokusere på de områder, hvor I halter efter jeres konkurrenter. Styrk samarbejdet mellem salg og marketingsfunktionen for at kunne præsentere jeres løsninger og produkter bedst muligt over for nye og eksisterende kunder. Det er ikke alene salgsorganisationen i virksomheden, der skal kunne skabe succes for salget. Hvis I skal leve op som virksomhed til vækstpotentialet, så skal hele organisationen bakke op om salg, og salg skal være bedre til at samarbejde med de øvrige afdelinger. CRM-systemet er et oplagt sted at gemme kontaktoplysninger, aktiviteter, e-mail-korrespondance og relationer på tværs. Og at benytte CRM som et salgs- og pipeline-styringsværktøj er lige så oplagt, da det er et effektivt værktøj for den enkelte sælger og for ledelsen i forhold til at opnå virksomhedens overordnede salgsmål. Ved at putte tilbudsgivning og produkter og priser ind i CRM-systemet, så gør man sin CRM-data til værdifuld viden for indkøbsafdelingen, produktionsafdelingen eller logistikafdelingen i virksomheden.
Tænk, hvis man kan give et forecast på, hvor mange tilbud man har ude på en bestemt varegruppe eller en bestemt ydelse. Det vil gøre det meget nemmere at tilpasse produktionen eller andre ressourcer i forhold til det forventede behov. Og det vil spare virksomheden for penge i det, der er mindre risiko for, at man producerer for lidt eller for meget, eller indkøber de forkerte varer, eller simpelthen ikke har ressourcer nok tilgængelige. Så sprang jeg nogen over og gik videre til salgsudfordring 6, som er, at salgets ressourcer ikke udnyttes tilstrækkeligt. Hvis salget i virksomheden skal styrke og indfri sit fulde potentiale, så kræver det, at de salgsressourcer, man har, bruges optimalt. Salgsorganisationen bør tænke på differentiering, både i forhold til planlægning og allokering af ressourcer, så kundernes forskellighed og kompleksitet afspejles i salgsprocesserne og i de personer, der skal servicere dem. De forskellige salgsprocesser skal være nemme og tydelige, for at medarbejderne kan følge dem. Altså, der er forskel på kunderne, så skal der også være forskel på den måde, vi går til vores kunder på. Så salgsmedarbejderne skal vurderes i forhold til den måde, de arbejder med salgsprocesser, og i forhold til det bidrag, de kommer med i forhold til virksomhedens målsætninger. Så det går mere på den enkelte sælger, som skal kende sine mål, skal kende sine kunder, og skal holdes op på de her sådan, mål. Og overordnet skal alle vide, hvad det er for et mål, virksomheden stræber efter at opnå. Desuden er det vigtigt, at når man arbejder med salgsprocesser, tilpasset den enkelte kunde eller kundetype, så skal alle i virksomheden følge de her salgsprocesser. Det skal være helt fra salgsledelsen og helt til backoffice-medarbejderen, som måske er hende, der tager telefonen og taster en ordre ind i ny og næ. Alle skal kende processerne for salg og for ordremodtagelse, og alle skal efterleve dem. Og så skal der følges op, om man er med, og man opnår de forskellige målsætninger. Og det er jo ledelsen, der skal gøre det, og det var også en salgsudfordring. Det var salgsudfordring 3. Salgsledelsen er svag. Utrolig vigtigt, at man er tydelig i sine processer og tydelig i målsætninger, og man efterlever det, og man tør stå på mål for det og tage fat, hvis ikke det bliver efterlevet. Og derfor er det også en af, ja, det var nummer 3 på listen, ikke? Salgsledelsen er svag, så det er ikke klart noget, der skal være fokus på, men det er svært at putte i system, fordi det er lidt fluffy, så det handler jo mere om kultur. Det her med at arbejde med salgsprocesser er helt standard i SuperOffice, når man arbejder med den funktion i SuperOffice, der hedder salg, for den understøtter virksomhedens salgsprocesser via nogle intuitive salgsguides, som kan være inddelt i forskellige faser. Og dernæst så har vi nogle salgsdashboards, som kan hjælpe sælgeren med bedre målstyring i forhold til hans egne mål og i forhold til virksomhedens samlede mål eller teamets mål. Samtidig så ligger der et stort potentiale i at øge værdien af salgsbesøgende, når man er ude. Altså have fokus på, hvad er det, jeg skal ud og opnå, når jeg er ude og besøge, ud over at have den gode kop kaffe. Så derfor så skal virksomheden skabe konkrete rammer og målsætninger for både, hvad I skal have ud af et salgsbesøg, men også hvad kunden skal have ud af et salgsbesøg. Og ved at benytte de her SuperOffice salgsguides, så styres brugeren igennem salgsfaser i den rigtige rækkefølge på det rigtige tidspunkt. Og vi kan også lægge nogle konkrete sådan hands-on-opfølgninger ind, som siger, nu er det tid, nu har du sendt tilbuddet, nu skal du ringe ud og booke et opfølgningsmøde, og du skal huske at tale om det her og gøre sådan her. Og det sikrer, at alle sælgere arbejder struktureret og ensartet. Og når man gør det, så er det nemmere at få et samlet overblik over, hvordan performer vi til sammen som team eller som virksomhed i det hele taget. Så vær opmærksom på, at når vi arbejder med salg, at vi får mest muligt ud af den indsats, vi laver, vi gør. Både internt, men også i forhold til kunderne og kundetypen, vi har med at gøre. Jeg glemmer at klikke de her frem. Jeg står her omkring salgsguide. Nu må jeg hellere gøre det med det samme. Den sidste salgsudfordring, jeg vil tage med, det er, at salgsunderstøttende teknologi ikke bliver udnyttet tilstrækkeligt.
Digitale værktøjer har længe været på agendaen, når man er i en logistikafdeling, indkøb og finans, men i meget mindre grad i salg. Og hvor digitaliseringen for længst har haft sit indtog i forhold til B2C-markedet, så udstår det her indtog for alvor i virksomhedernes salgspraksis, når vi snakker B2B-salg. Det viser forskningsresultatet i hvert fald. Ofte er det op til sælgeren selv, hvordan salgsdisciplinen udføres, og ofte er det med manglende indsigt i, hvad der virker og hvad der ikke gør. Så det bliver sådan lidt en mavefornemmelse og en følelse af, hvad man selv synes, der gik godt, og ikke hvad virksomheden synes er godt. Analysen for forskningsprojektet peger også på, at mange salgsorganisationer er tøvende med at tage nye teknologier i brug, som kan understøtte salget. Mange anskaffer nye teknologier, men har svært ved at komme helt ud over rampen og tage den her nye teknologi til sig. Og det er problematisk, da det netop er de digitale salgsunderstøttende værktøjer, der kan ruste salgsorganisationen med relevant data og analyser, der gør virksomheden i stand til at foretage proaktive og værdiskabende handlinger ud mod kunderne, og som gør virksomheden i stand til at analysere, om de beslutninger, der bliver truffet, er lønsomme eller ej. Så vi er nødt til at have det ind i et system for at have den her viden om, hvad der giver værdi for os og hvad der gør ikke, så det ikke bare baseres på en mavefornemmelse. De fire salgsudfordringer, som jeg plukkede ud her, hvis jeg lige skal afrunde dem og afrunde selve forskningsprojektet, og inden vi går over til, hvordan at den her stærke salgspraksis så kan udføres med hjælp fra SuperOffice, så er der lidt overvejelser, I kan tage med hjem med tilbage i jeres egen virksomhed i forhold til, hvordan I gør på de her salgsudfordringer. Har I på tværs af jeres interne afdelinger og funktioner et fælles billede af, hvilken kundeoplevelse jeres kunder skal have, når de handler i jeres butik, hvis man kan sige det sådan? Eller kan I blive bedre i det? Er I gode nok til at synliggøre den værdi, I giver? Og er det den samme værdi, I synliggør over for kunderne? Så det var ligesom den første i forhold til, at kundeorienteringen er lav. Toren, salgsafdelingen samarbejder for lidt. Understøtter jeres kundedialog, både i kundeserviceafdelingen og i marketing, eventuelle mere salgsmuligheder? Altså har man fokus på, at selvom man ikke sidder i salg, men i kundeservice, så kan man faktisk godt generere mere salg, eller kan I blive bedre til det? Det er salgsudfordring 2, netop det her med, at man samarbejder for lidt med salgsafdelingen. Den tredje eksempel, jeg har her, det var salgsudfordring nummer 6. Mindre end hver femte svarer, altså i selve undersøgelsen, svarer, at de er gode til at skaffe kundeleads, og mindre end hver fjerde svarer, at de er gode til at sælge mere til eksisterende kunder. Og 12% mener, at de opnår stor værdi ved alle salgsbesøg. Hvordan ser det ud hos jer? Og den sidste i forhold til teknologi, nu har I jo SuperOffice, men har I digitaliseret de berøringsflader, touchpoints, I har med jeres kunder? Er det meget manuelt, eller får I det ind og ligge i jeres CRM-system? Er jeres datadisciplin tilstrækkeligt høj til, at den data, der er inde i jeres SuperOffice, er af en kvalitet, så I kan stole på den, og I kan bruge den i dialogen tilbage ud mod kunderne? Så I er sikre på det, der ligger derinde. Kan alle kigge i jeres SuperOffice og vide, at det, der står her, det er bare sådan, det er. Det er et korrekt billede af virkeligheden i forhold til kunden. Så det er sådan fire ting, man ligesom kan tage med hjem. Og nu vil jeg prøve at vise med nogle slides, hvordan I kan arbejde mere struktureret med salg i SuperOffice og få hjælp til at have en mere stærk salgspraksis og undgå nogle af de her udfordringer her. Så jeg hopper videre, og nu hopper vi ligesom ind i SuperOffice, men ligesom jeg plejer, så har jeg taget nogle skærmbilleder, for så synes jeg, det er nemmere at holde lidt styr på det, jeg viser, og kan vise det med nogle rammer og nogle pile. Så det er sådan ligesom
Det er sådan en fremgangsmåde. Så hvordan koger vi alle de her forslag til et bedre salgsarbejde ind i en lille, lækker Superoffice suppeterning? Vi kigger nærmere på salgsfunktionen i Superoffice. Men vi starter faktisk et andet sted, hvor vi skulle starte med et lead. Så et eksempel på, hvordan en Superoffice webformular lavet af marketing kan opsamle leads til vores salgsafdeling. Så der kigger vi lige over. Det her, det er et eksempel på en hjemmeside, hvor at en kunde kan blive kontaktet, hvis han ønsker at høre mere om nogle specifikke produkter. Så det har Peter her, det har han gjort. Han har udfyldt, at han gerne vil høre lidt mere om telefoni og mobil. Så han har udfyldt den her formular, som ligger ude på vores hjemmeside, men som i virkeligheden er en Superoffice webformular. Den har han udfyldt med sit navn. Og når han har gjort det, så accepterer han også længere nede, at vi gemmer hans kontaktoplysninger. Så er vi styr på GDPR også, så det er jo rigtig lækkert. Og så ryger han ind i vores Superoffice. Og selve formularen, den har jeg lavet over i markedsføringsmodulet, hvor at man kan lave forskellige formularer. Og her ligger min bliv kontaktet formular, og jeg bruger den funktion inde i Superoffice, der hedder formularer. Det er forholdsvis nemt. Vi har lavet nogle gode YouTube-videoer, der viser, hvordan man laver en formular, og hvordan man lægger sin formular ind på hjemmesiden. Det kræver, er, at man har en marketinglicens eller en complete-licens, og så kan man altså give sig i kast med det her. Selve formularen er bygget op, den bygger man op via nogle felter, og man kan style den, så den passer med ens farver og brand og skrifttype osv. Mest muligt. Så det gør man via de her sådan, forskellige funktioner over til venstre. Og så er der noget, der hedder handlinger, som fortæller, hvad skal der ske, når nogen udfylder den her formular? Hvad skal der så ske med den person? Og i det her eksempel skal personen, han bliver oprettet, og når han er blevet det, så lander personen inde i et udvalg over i vores almindelige CRM, så alle kan se, at her er kommet et lead fra hjemmesiden. Og så har jeg også valgt, at der skal køres et lille script, som skal oprette et nyt salg. Så det her, det er jo en ren foræring til salgsafdelingen, fordi her er der en, der har signet op, eller han vil i hvert fald gerne kontaktes. Så det bliver serveret til sælgeren, og der er allerede registreret et nyt salg i en pipeline. Så kan man beslutte, om det er en bestemt person, der skal have alle de nye kunder, eller hvordan fordelingen skal være, eller også må man fordele det internt. Over i selve CRM-brugerfladen, så nu er jeg ikke længere i marketing, nu er jeg i den funktion, der hedder udvalg. Der kan I se, at jeg har lavet et udvalg, der hedder Lead fra hjemmesiden. Og ned i det udvalg, der ligger så alle de personer med tilhørende firmaer, som har været inde og sige, at de gerne vil kontaktes. Så det er jo bare en liste at gå i gang, gå i krig med. Samtidig med det, så bad jeg jo også om, at den her formular skulle generere den her nye salgsmulighed. Så her har systemet automatisk oprettet en ny salgsmulighed fra det her lead, der kom fra hjemmesiden, og puttet det ind på den rigtige person og det rigtige firma. Og så kan den tildele den en fast ejer, eller man kan skifte ejeren ud. I hvert fald så er ejeren, der er på selve salget, det er den, der er den ansvarlige sælger, og det her salg vil nu fremgå i sælgerens pipeline. Så har salget også fået tildelt en salgstype, og det her var jo en ny kunde, vi ikke kendte i forvejen, så derfor så hedder salgstypen salg til ny kunde. Og ofte er der forskel på salgsindsatsen, om man skal sælge til en eksisterende kunde, som vi kender i forvejen, eller en ny kunde, der typisk skal bearbejdes på en lidt anden måde, som vi skal blive mere fortrolige med at skabe nogle relationer med. Og som forskningsprojektet også påpegede, så er det helt afgørende for succesen med salget, at man er bevidst om de forskellige måder at sælge på, og at de kræver forskellig indsats og dermed også forskellige ressourcer. Så salgstypen kan bruges til at styre, hvad er det her for en type salg,
og det kan bruges af salgsledelsen i selekteringsøje med, hvor det kan være relevant at sige, kun fokusere på, hvor mange nye leads man har fået inden for en eller anden given periode. Det kan man styre via den, der hedder salgstype, salg til ny kunde. Så det bliver muligt at lave noget udtræk, hvor man kan se, hvor mange salg har vi til nye kunder, og hvor mange salg har vi til eksisterende kunder. Så er der feltet fase, som simpelthen bare viser, hvor langt vi er i salgsprocessen. Og samtidig med det, så er det også fasen, der afgør sandsynligheden for, om vi lykkes med salget, altså den her procentsats, som kommer på. Igen et vigtigt parameter i pipeline-styringen og ledelsesrapporteringen, fordi at fasen viser, hvilke salg, der lige mangler det sidste for at blive skubbet ind over målstregen. Så fasen er utrolig vigtig også, og her startede vi så i lead-fasen, fordi det var jo et lead, der kom fra vores hjemmeside. Så har vi feltet, der hedder salgsdato, som er lige nede under, og her er det den 18. i 11. er den sat til. Og salgsdatoen er vores forventede lukkedato. Og enten så har man en idé om, at når vi sælger til en eksisterende kunde, så tager det en måned, eller til en ny kunde, så tager det en måned, eller to måneder, eller tre måneder. Det er ikke så afgørende. Det, der er afgørende, det er, at hvis I har en idé om, hvor lang tid sådan et nysalg skal tage, så kan superofficiel foreslå det. Og så kan man også holde de sælgere op på, der er længere tid om det, end hvad jeres almindelige praksis er. Så kan man holde dem op på at sige, hov, hvorfor er det altid, at når du sælger noget, så er du typisk lidt længere tid om det. Er det noget, vi skal hjælpes ad om, lige at få kigget på, eller er det din type af kunder, du arbejder med, eller hvad er det, der gør det? Men man kan så se, hvis der er noget, der ligesom stikker udenfor. Og derfor så sætter systemet selv en salgsdato efter jeres anvisning, og man kan selvfølgelig også rette den selv. Hvis kunden har sagt, at vi forventer først at tage en beslutning efter jul, så sætter sælgeren selv en rigtig salgsdato, en anden en end den systemet har foreslået. Salgsdatoen er ligesom pejlemærket, så det er der, man sælgeren ligesom står på mål og siger, inden den dato, der forventer jeg at have fået en ordre. Det skal man, den skal man følge op på. Så er der et felt nede under, der hedder næste aktivitet, som også er en dato. Det vender jeg tilbage til om lidt, hvad det er, det felt, det viser. Lige nu er datoen identisk med salgsdatoen, så lige nu siger salget, næste gang du skal gøre noget, er den dag, du forventer at lukke salget og have en ordre. Men må ikke, der skal knokles lidt med den her inden da. Men den vender jeg som sagt tilbage til. Og så er der selve kilden. Og kilden er en liste, man kan vælge fra, med de forskellige kilder, I oplever, I kan have til et salg. Fortæller simpelthen, hvor salget kommer fra, og derfor, når man opretter et nyt salg, så er kilden her fremme på forsiden, så sælgeren bliver mindet om, at han skal huske at udfylde kilden. Og det er jo vigtig viden. Jeg ser desværre rigtig tit, at man springer det her felt over, men det er vigtig viden, hvis man bruger mange penge på for eksempel marketing, messer, netværksarbejde, sponsorater eller så videre. Fordi så kan man se, de her indsatser, vi gør og bruger penge på, genererer de overhovedet noget salg. Så det her kilde er et felt, som blandt andet vises i vores dashboard, og man kan se konverteringsraten, hvor gode er vi til at konvertere salg, der kommer ind fra hjemmesiden i forhold til salg, der kommer via en anbefaling osv. Så rigtig vigtigt at have på, og desværre lidt for tit overset. I det her eksempel var kilden jo i vores hjemmeside, så den er automatisk sat på via mit lille script. Og så til sidst er der, hvem salget skal være synligt for, og her er den sat til, at alle må kunne se mit salg. Så det var bare sådan lige lidt om, hvordan man opretter et nyt salg for dem af jer, der ikke arbejder med salgsfunktionen endnu. Så er det de her sådan, felter, som ligesom er vores pejlemærker inde i SuperOffice. Det her bliver brugt både i dashboardvisningen og i udvalg og rapportering osv. Så rigtig vigtigt at kende til salgstype, fase, kilde osv. Stadig inde på salget her, der sælgeren skal nu i gang. Altså han har fået sit lead ind, det er registreret i hans pipeline, en ren foræring. Nu skal han til at arbejde, nu skal han til at sælge. Og i det her eksempel, som jo var et salg til en ny kunde, der kommer automatisk en salgsguide, som han kan arbejde med. Salgsguiden foreslår en lang række aktiviteter, som han bliver foreslået at gøre, og en lang række faser. Rigtig mange virksomheder har defineret en,
en salgsproces, eller en eller flere salgsprocesser, en slags best practice. Og den her sådan, salgsproces, den kan med fordel, digitaliseres og automatiseres og puttes ind som salgsguiden her i SuperOffice. Og på den måde, så støtter man sælgeren bedst muligt i selve salgsarbejdet, fordi han bliver hjulpet igennem, hvilke faser og opfølgninger han skal nå. I kan se, at vi var oppe i information om selve salget, der var vi i lead-fasen, og det er også den første fase, som guiden foreslår hernede. Og når man er i lead-fasen, så bliver sælgeren foreslået, at det første, han skal gøre, det er, at han skal finde nogle oplysninger om det her nye firma, om den her nye potentielle kunde, som er blevet oprettet i hans CRM-system. Så det er faktisk den første opfølgning, han bliver bedt om at gøre, den første aktivitet. Når han klikker der, så åbner selve opfølgningen op, og der kan I se, at vi helt sådan lavpraktisk jo hjælper ham og siger, det er en opfølgning, vi putter ind i din ind i dit SuperOffice, ind i din kalender eller din aktivitetsliste. Og det drejer sig om den her kunde, den her kontaktperson og det her salg, der kom fra hjemmesiden. Og det du helt konkret skal gøre, det er, at du skal finde noget information om nogle nøgletal om firmaet. Brug eventuelt proof.dk eller Bisnode eller hvad du nu har adgang til at finde oplysninger om firmaet og kontaktpersonen. Så helt lavpraktisk, hvad skal jeg som sælger gøre for at komme i gang med at bearbejde den her salgsmulighed, det her lead? Når han har gjort det, så sætter han flueben i, at nu er aktiviteten udført, og så kan han gå videre til næste. Og det er at lave den indledende samtale, altså simpelthen tage dialog til ham her, Peter, som jo ude på vores webformular havde bedt om at blive ringet op. Så det var noget, der sker umiddelbart efter. Det kunne være samme dag, og det kunne være dagen efter. Jeg tænker, at sælgeren er rimelig ivrig for at komme i dialog med ham her. Peter, han er jo et brandvarmt lead. Så han ringer ud, og når han har gjort det, så har han udført den anden opfølgning, der er i lead-fasen. Sætter han flueben der, så kommer guiden, salgsguiden, og siger, nu har du faktisk lavet de to første opfølgninger, der var i lead-fasen, så nu vil jeg gerne have lov at flytte dig videre til næste fase, som hedder første møde. Og det siger man selvfølgelig ja tak til. Og nu er man overstået med lead-fasen, og nu er salget rykket videre til første mødefasen. Og det er også det, I kan se, fordi op på salgets hovedoplysninger, der kan I se, at der er fasen også skiftet nu. Og ude til højre kan I se, at sandsynligheden har flyttet sig fra 1% til 20%, fordi nu er vi faktisk nået dertil, hvor at ham her Peter gerne vil have besøg af os. Det er jo jer, der sætter faserne, og det er jer, der sætter sandsynligheden. Afhængig af, om det er salg til en ny kunde eller til en eksisterende kunde, så kan de være forskellige, men det er jer, der styrer dem. SuperOffice salgsguiden skal være en spejling af den salgsproces, som I skal definere og arbejde efter i jeres virksomhed. Den næste opfølging, der var, det var, at der skulle bookes et førstegangsmøde og afholdes et førstegangsmøde. Det har vi jo ringet ud om og aftalt med ham. Og det, vi gerne vil have, at der bliver talt om ude på de her møder, det er på førstegangsmøde, det er, at vi skal vide noget om firmaet, vi skal afdække, hvad er det for en organisation, hvad er det for nogle behov, han har, osv. Ønsker, pains, osv. Og så skal vi selv forberede vores egen firmapræsentation, så vi har noget lækkert at vise. Så det er en foreslået agenda, så sælgeren han ligesom har viden om, hvad det er, han skal forberede sig til, inden han skal ud. Det kan virke meget banalt, men en af salgsudfordringerne var jo netop, at vi, når vi tog ud og mødtes med vores kunder, måske ikke havde en rigtig agenda. Det blev sådan lidt flyvsk, og hvad var formålet egentlig med at tage derud? Her står det helt, helt detaljeret. Hvad er det, jeg skal, når jeg tager ud og holder mit førstegangsmøde ude hos kunden? Eller hos den potentielle kunde? Så godt være, det virker lavpraktisk, men det er det her, der skal til, for vi alle sammen arbejder efter den samme overordnede plan, hvis man kan sige det sådan. Førstegangsmøde. Vi har styr på typen, vi har styr på, hvem kunden er, og vi har styr på, hvad det er, vi skal ud og snakke om. Hernede i førstegangsmøde, det var den aktivitet, vi skulle lave, og når vi har udført den, så fortsætter vi egentlig bare derhenad i næste fase og næste fase med de opfølgninger, der nu måtte være. Og I kan se,
De er herhen af første møde tilbud, andre møder, slutforhandlinger, mundtlig accept, og så ligger alle opfølgninger nede under. Men sælgeren får dem vist en fase af gangen med de opfølgninger, der nu hører til. Hvis der er afvigelser, så bliver det også synliggjort, fordi man skal, det her er jo en best practice, som vi anbefaler, at sælgerne følger, fordi så ved vi, det er det, der virker. Men en gang imellem, så kan man jo have behov for at gøre noget anderledes. Det kan være, der skal et møde mere til end førstegangsmøde. Det kan også være, at kunden hopper direkte videre og bare vil have et tilbud, eller er klar til at lægge en ordre, hvor heldig kan man være. Så man kan godt springe nogle af de her foreslåede opfølgninger over, hvis ikke de er aktuelle, hvis ikke de er relevante. Så man er ikke tvunget til at skulle igennem. Men omvendt, hvis man så har en lidt lav succesrate, så man ikke lykkes med sin salg, så mange salgene bliver sat til takt, og flere end ens kollegaer, så har man noget at tale ud fra her, fordi så kan man dykke tilbage ned i salgene og så se, åh, sælger Susan her, hun er faktisk slem til at glemme at følge op på tilbudene, så hun bruger masser af krudt på at sende tilbud frem, og så glemmer hun faktisk at følge op, så er hun videre til en ny kunde, til et nyt lead. Så hvis vi hjælper hende med at blive bedre der, for det kan vi se, at hun ikke er så god til, fordi den aktivitet har hun ikke udført, så kan vi styrke hende og forhåbentlig hjælpe hende med at lykkes lidt bedre med sin salg. Så ikke udførte aktiviteter bliver også vist, og det kan også være vigtigt. Men man er ikke en slave af den her salgsguide. Man behøver ikke at følge den, hvis salget ellers går, som det skal, og man bare måske kan lukke ordren hurtigere end forventet. Alt det, man gør. En ting er, hvad guiden foreslår. Og det er det, der er i fanen med salgsguide. Men alt det, man har gjort, det bliver samlet op i den fane, der hedder aktiviteter. Den fane, I også kender fra firmakortet. Sådan en fane er der også under salget. Og her vises alle udførte og planlagte aktiviteter, som har noget med lige præcis det salg at gøre samlet. Det er både dem, der er oprettet med hjælp for salgsguiden, men hvis der har været behov for et ekstra møde, eller en ekstra opfølgning, eller en ekstra telefon for at drive på salget, så vil de også blive lagt her. Så hvis man virkelig har svært ved at lukke et salg, fordi den her kunde, han vil bare mødes, men han kan ikke rigtig tage beslutning om noget, så vil det også være synligt, at der har været holdt 4 kundemøder og ringet ud 7 gange. Så det er jo så et argument for, hvorfor man måske ikke nåede at lukke salget inden den forventede salgsdato. Så vil jeg lige lufte det her med det her sådan felt, jeg lovede at komme tilbage til. Det felt, der hedder næste aktivitet, som er oppe på selve salgskortet lige under salgsdatoen. Det er, som min slide peger på nu. Næste aktivitet er et felt, man ikke selv kan skrive i. Det felt, det styres 100% af SuperOffice. Og det, der sker, det er, at SuperOffice holder øje med dit salg og holder øje med, om du nede i aktivitetsfanen, hvor vi er nu, har en ny eller en forestående åben aktivitet. Det vil sige, hvis du har et eller andet forestående, nu er vi godt nok forbi august, men da jeg tog det her skærmbillede, var jeg ikke. Så det her førstegangsmøde, det er det næste, jeg skal på det her salg. Så viser vi SuperOffice, at vi har styr på salget. Der er en åben aktivitet. Jeg risikerer ikke at glemme det, for jeg vil blive mindet om, at jeg skal ud og holde det her førstegangsmøde. Så det er næste aktivitet i SuperOffice, og det er derfor datoen i næste aktivitet hedder 27. august. Det er fordi min næste forestående åbne aktivitet, det er et førstegangsmøde den 27. august. Jeg ser rigtig mange salg, der er oprettet, hvor der ikke ligger en eneste aktivitet nede i listen. Så der er ikke nogen, der kan vide, om man har styr på det her salg eller ej, og hvad man påtænker at gøre næste gang. Det er derfor, det er så vigtigt at bruge de her sådan, aktiviteter og vise både sig selv, at jeg skal huske, at jeg skal ud og holde mit førstegangsmøde, men også at vise systemet og salgschefen, at bare rolig, det her lækre lead, jeg har fået serveret direkte ind fra hjemmesiden, det har jeg styr på. Min næste aktivitet, det er førstegangsmøde. Så sørg for at begynde at arbejde med de her aktiviteter, som jo er dem, der kommer over fra ens kalender, hvor det her førstegangsmøde jo også ligger inde på sælgeren. Så få dem knyttet ind under selve salget, så SuperOffice kan se, du har styr på det her. Jeg kan sige for vores eget eller mit eget vedkommende hjemme i SuperOffice, der må vi ikke have salg liggende, hvor der ikke er en åbenstående, forestående aktivitet. Vi skal...
det systemet skal kunne se, at jeg har planlagt en eller anden form for opfølgning, om det er en møde eller et telefonkald, eller hvad det måtte være, det er ligegyldigt, der skal jeg bare lægge noget, for så ved vi, at vi ikke glemmer det. Og det er også derfor, at den her sådan sagt, dato, næste aktivitet er der, den holder øje med, om vi har en åbenstående aktivitet. Og hvis ikke vi har det, så er det, at den her dato er identisk med salgets lukkedato, altså salgsdatoen lige ovenover. Fordi så ved SuperOffs ikke, hvornår du skal røre ved det her salg næste gang, andet end den dag, du forventer at få ordren, for der skal du sætte salget til solgt. Så det er derfor, den opfører sig sådan. Hvis man er god til at arbejde med de her aktiviteter, så får man også glæde af det. Nu er jeg hoppet fra selve det ene salg, jeg fik ind via leadet fra hjemmesiden. Det er ikke det, jeg kigger på nu. Nu står jeg i min dagbog, i min kalender i SuperOffice, men jeg har valgt den fane, der hedder salg. Og når jeg kigger på den, så har jeg et overblik over de salg, jeg skal arbejde på i den nærmeste fremtid. Det her er ikke totallisten over alle mine salg. Og det er der rigtig mange, der tror. Men det her er i virkeligheden det, vi kalder hos SuperOffice, kalder salgssekretæren. Det er SuperOffice, der hjælper dig med at fokusere på de salg, som er vigtigst lige nu. Og hvis man dribler 50 salg på samme tid, så kan ikke alle 50 være vigtigst lige nu. Og den måde SuperOffice-sekretæren her sorterer efter, det er, at hun faktisk kigger på den dato, der hedder næste aktivitet. Og så siger den, jamen hvis du har et salg, hvor næste aktivitet er i den nærmeste fremtid, så bliver salget vist herinde. Så her kan jeg faktisk se mit lead fra hjemmesiden, hvor jeg jo var i første mødefasen, og den næste opfølgning, jeg havde, var, at jeg skulle ud og holde det her første gangs møde. Så bliver mit salg vist herinde i oversigten, sammen med andre salg, som jeg også snart skal følge op på. Og dem med rød, det er jo den dårlige samvittighed. Det er jo salg, jeg har glemt, eller jeg har overset osv. Nu det her er jo en demo, så det er jo selvfølgelig ikke sådan, det forholder sig i virkeligheden. Men salgssekretæren er altså et udpluk af de salg, som er vigtigst og nært forestående. Og så kan der være et salg, hvor kunden har sagt, ved du hvad, vi tager først stilling til det i det nye år, så vent med at ringe til efter nytår. Det skal jo ikke ligge her i min liste, for det skal jeg ikke forholde mig til nu. Det skal dukke op, når vi når nytår, men indtil da, der må det godt ligge parkeret et andet sted. Og hvis man vil have et overblik over, hvad man har af sådan en total åbne salg, så skal man bruge den funktion, der hedder udvalg. Så det er det, jeg har hoppet over i nu. Jeg er i udvalgsfunktionen, hvor at alle sælgere med fordel bør have sine egne udvalg. Og her har jeg et, der hedder mine åbne salg. Og kriterierne er simpelthen, at salgene skal være tilhørende mig. Det vil sige, at jeg skal være ejer af salget, ansvarlig. Og så skal salgets status, det skal være åben eller udsat. Jeg vælger ikke en specifik fase, for jeg er ligeglad, om de er i første mødefasen, eller i leadfasen, eller i tilbudsfasen. Bare de er åbne, altså i en eller anden fase, de må ikke være solgt, og de må ikke være tabt. Så de her to søgekriterier, de giver sælgeren et totalt overblik over, hvad han måtte have af åbne salg, uanset hvornår han skal følge op næste gang. Så den her, der skal lukkes i det nye år, den er også med her på listen. Alle salg bliver vist her, når man har de søgekriterier her. De kommer dernede i resultatlisten, og der kan man jo så dykke ned og plukke i dem og gå lidt mere i detaljen, hvis man kan se, at der er nogen, der er blevet for gamle, eller nogen, man lige skal ind og følge op på. Så bruger man listen der til at navigere sig ind. Så sådan et udvalg her bør alle sælgere have liggende i deres udvalgsoversigt derovre. Udvalget her, det kan med fordel bruges i dashboard. Så nu hopper jeg ned fra udvalgsoversigten, så hopper jeg op i den menu, der hedder dashboard, hvor at jeg har lavet nogle eksempler på nogle pipeline-overblik. Nogle af de her dashboard er standard dashboard. Den her for eksempel, Fakta, min pipeline, det er et standard dashboard, som er tilgængelig for alle, som også ligger i jeres SuperOffice, hvis I kører SuperOffice online, eller har en af de nyeste versioner i hvert fald. Og ellers så kan man jo lave sin egne dashboard. Og her er det faktisk det udvalg, vi kiggede på lige før, der hed mine åbne salg. Der har jeg valgt, at det skal vises på sådan en lidt mere lækker måde her, hvor jeg gerne vil kunne se min salg fordelt på salg til nye kunder og salg til eksisterende kunder. Og det er der heldigvis et dashboard, der kan vise det på den måde.
og jeg tager udgangspunkt i det udvalg, jeg havde lavet før. Så der har jeg simpelthen bygget et dashboard op der. Og selvfølgelig kan jeg også klikke her på en af kolonnerne, en af søjlerne. Det kunne være salg til ny kunde. Der kan jeg klikke ind på, og så kan jeg se, hvad det er for nogle salg, der ligger til grund for søjlen der. Hvis jeg vil se min pipeline sådan efter, hvad faser de ligger i, så har jeg også mulighed for det. Det er der et andet dashboard, der viser. Og her har jeg min pipeline i forhold til faktisk beløb. Den anden, den hedder vægtet beløb, og den her, den hedder faktisk beløb. Og forskellen er, at vægtet beløb, der tager den værdien af salget, men den forholder sig til, hvor langt du er nået i salgsprocessen. Så hvis du kun er i lead-fasen, som var 1% sandsynlighed, så kan I se, at så er værdien ikke særlig høj. Men hvis jeg nu lykkes med det, så kan jeg se, hvor meget jeg faktisk ville have opnået. Det kan jeg se over i faktisk beløb. Så det er sådan forskellen. Herover har vi taget udgangspunkt i sandsynligheden for at lukke salget, og dermed er værdien af beløbene lavere. Og herover er det, hvis jeg vinder hele baduljen, så ender jeg ud med det her. Så det er noget af det, som man som sælger kan få vist, hvis man arbejder struktureret med sin salg, bruger forskellige salgstyper, arbejder struktureret med faser og opfølgninger, så kan man få de her overblik i forhold til, hvad er det for nogle type kunder, jeg sælger til, hvor langt er jeg nået, og hvor tæt er jeg egentlig på at nå mine salgsmål. Det vi mangler her, det er jo selvfølgelig, at vi kan putte nogle budgettal ind, og der vil jeg bare sige til jer, der sidder og venter på det, for det ved jeg, der er mange, der gør. Det er jo i støbeskeen, og det kommer som en del af vores G9, altså på et eller andet tidspunkt lancerer vi i løbet af version 9. X, jeg ved ikke, hvad version det kommer i, at man kan arbejde med budgettal inde i sine dashboards, så er det nemmere at se, hvor tæt man er på målet, både som individuel person og som team i det hele taget. Så det bliver rigtig, rigtig fedt. Det glæder vi os til. Men det er ikke endnu. Så lige nu må I nøjes med det her, men det er altså også ret cool at kunne se det på den måde der. Holder man musen over søjlerne, så kan man se de forskellige tal, der ligger til grund for søjlens højde. Hvis man har, nu er tilbage i udvalg, og hvis man har brug for at se, jamen okay, nu har jeg lige haft et overblik over min åbne salg, men hvad har jeg egentlig vundet? Jamen så er det også muligt at lave udvalg med vundne salg. Det er bare nogle, eller ikke bare, men det er nogle andre søgekriterier, man anvender. Så her kan I se, nu har jeg sagt, status skal være solgt, før hed det åben eller udsat. Nu skal det være solgt, det er stadig for mig. Og så var det, fordi jeg gerne ville se dem, jeg havde vundet i den her måned, så derfor har jeg sat endnu et søgekriterie på, der hedder, at salget skal være sat til solgt i den her måned her. Og det giver mig resultatlisten her nede i bunden med to vundne salg. Så hvis I husker fra tidligere, så fik vi det her sådan, spændende lead ind i vores superoffice via den her sådan, webformular, som var lavet i marketing og lagt ud på hjemmesiden, og det genererede automatisk, at vi fik en kontaktperson og et firma ind i SuperOffice, og der blev oprettet et nyt salg, og kilden blev automatisk sat til hjemmeside. Og det fremhæver jeg lige for at vise jer, at man jo så kan lave et udvalg, der viser det. Fordi nu har vi brugt kræfter på at lægge den her formular op på vores hjemmeside, det er nu rimelig nemt, men stadigvæk vil vi gerne se, hvor mange leads vores hjemmeside genererer. Og det er jo data, som er kommet validt og struktureret ind i SuperOffice, så nu vil vi gerne kunne trække det ud igen. Så her er jeg igen på udvalgsfunktionen, hvor jeg har lavet et udvalg, som hedder salg via kilden hjemmeside. Og mit eneste søgekriterie er simpelthen, at kilden på salget, uanset om det er åbent eller lukket eller tabt, det er, at kildefeltet skal være hjemmeside. Og det giver mig simpelthen det resultat nedenfor her. Så der kan jeg se, hvor meget af vores hjemmesideformular har genereret af nye leads, og hvordan det går med de her leads. Og hvis jeg har brug for at se det sådan mere visuelt, så har jeg, i virkeligheden er det dashboard hernede, jeg gerne vil vise jer, så har jeg et standard dashboard, der viser, hvordan vi konverterer de leads, der kommer ind. Og det er sorteret efter kilden, så I kan se, jeg har nogle forskellige kilder. Jeg har anbefaling, så har jeg hjemmesiden, kampagne, messer, event og phoner. Og igen er det en demo, så hos jer ser det forhåbentlig anderledes ud. Det er bare lidt sjovt, jeg har puttet ind. Men her kan I se konverteringsraten. Så når
jeg håber ikke, det forholder sig sådan i virkeligheden. Når phoneren lægger leads ind, så får vi ikke salgene, men hvis vi får dem ind via vores hjemmeside, så er der 100% hit rate. Jeg tænker, det forholder sig lidt anderledes i virkeligheden. Men her kan I i hvert fald se, hvordan den her viden, fordi vi er gode til at putte kilde på vores salg, så ved vi lige pludselig noget om, hvor er det, vi skal. Skal vi opkvalificere vores phonere her? Giver det mening at tage ud på messer og events, fordi de salg, vi får ind, de bliver alligevel ikke til noget, eller 50-50 osv. Så rigtig værdifuld viden, som gør, at man kan arbejde proaktivt med sit salg mere strategisk, og det er jo det, vi gerne vil, fordi det er det, der gør, at vi kan vækste. Så hvis jeg lige skal summere op, så er det her jo salgschefens overblik. Han kan holde øje med, jeg var lidt hurtig til at hoppe dem igennem, alle åbne salg. Her er de sorteret efter sælger, og så kan han se alle åbne salg sorteret efter salgstype og antal. Og så kan han se hernede hans samlede pipeline på det faktiske beløb, og igen hvad fase de er i, og han kan se der, han har et par salg i slutforhandlingsfasen. Det er da bare lige om at få driblet dem ind over målstregen, så ud og have fat i de sælgere, der sidder med dem, og se om ikke man kan hjælpe dem helt i mål. Det var lidt om salg og pipeline-styring i SuperOffice, altså hvordan man opretter et salg, hvordan man håndterer nye leads og kontakter, hvordan man kan følge den salgsproces, I har defineret ved at lade salgsguiden i SuperOffice understøtte den med faser og opfølgninger, og så hvordan man får bedre overblik og kan rapportere ved hjælp af udvalg og dashboard. Og det er jo, altså vi har været igennem de her fire udvalgte salgsudfordringer, og hvordan man ved hjælp af en stærk salgspraksis kan opnå vækst. SuperOffice understøtter salgspraksisen, hvis bare man sætter sig ned og definerer sin salgsproces, og så beslutter man, hvordan man vil få nye leads ind, og hvordan man vil arbejde med den ved hjælp af salgsguiden og faserne og opfølgningerne. Og til sidst, så får vi det her overblik og indsigt i leads, lukkerate, værdi af salgsbesøgende, og hvad vi har af nysalgs- og mere salgsmuligheder ved hjælp af udvalg og dashboard. Så der tog vi lige salgsudfordringerne, og så kogte vi dem ned til, hvordan kan det løses inde i SuperOffice. Jeg håber, det har givet stof til eftertanke, og jeg kan se også, at der faktisk allerede er begyndt at komme spørgsmål ind, så det glæder mig til at vende tilbage til. Men nu tænker jeg lige, at det er tid til at hente en frisk kop kaffe, eller hvad man har brug for. Den er... Det er godt nok perfekt. Den er 10.30 lige om et øjeblik. Så tænker jeg, at vi starter igen om 5 minutter, altså i 10.35, så er jeg tilbage igen, og så kigger vi på produkter og tilbudsgivning. Så ud og hente kaffe, eller hvad man nu drikker. Så siger den 10.35 hos mig, så jeg kan næsten ikke vente til at komme videre, for nu skal vi kigge på produkter og tilbudsgivning, som var det næste punkt, vi havde på agendaen for i dag. Også et emne, som har været meget efterspurgt blandt evalueringerne fra vores kunder, at de rigtig gerne vil høre lidt mere om, hvordan man arbejder med produkter i SuperOffice. Så der går vi et spadestik dybere, end bare at have et overblik over vores salg, åbne salg og salgsmuligheder. Med produkter og prislister, så får vi pludselig viden om, hvilke produkter vi giver tilbud på, og i sidste ende forhåbentlig ender med at sælge til vores kunder. Og det er jo viden, der som jeg nævnt før, både kan være en hjælp for indkøb, der skal købe varer ind, for produktion, der måske skal producere varerne, og få logistik, som skal sørge for at få dem ud i den anden ende, hvis de har et overblik over, hvor travlt vi har, hvad er det for nogle produkter, vi forventer at sælge inden for en eller anden given periode. Derfor er salgslukkedatoen jo utrolig vigtig. Forventer vi at have ordren i år, eller er det først til næste år? Med produkterne inde i SuperOffice, så kan vi også udfærdige flotte tilbud, baseret på nogle tilbudsskabeloner, hvor at varelinjen automatisk tilføjes med de produkter, vi har valgt, og man kan efterfølgende konvertere de her ordre
til, ja, til en ordrebekræftelse, som man kan sælge ud til kunden. Derved så sparer sælgeren tid, han arbejder mere effektivt, og de tilbud, vi sender, er ensartet og professionelle, som jeg også nævnte. Det har bare rigtig meget at sige, igen for den her værdi, vi gerne vil synliggøre over for kunderne, at vi er professionelle, og det vi leverer, det er i orden. Og prøv at se, vores tilbud, de er rigtig flotte og fine og ensartet, uanset hvad for en af sælgerne hos os, du ringer og tager fat i. Så her adresserer vi salgsudfordring 2, som er, at salgsafdelingen samarbejder for lidt. Hvis vi ved, hvad det er for nogle produkter, vi forventer at sælge, så lad os dele den viden med vores kollegaer i de andre afdelingerne. Og så er det salgsudfordring 7. Salgsunderstøttende teknologi bliver ikke udnyttet. Jamen lad os få pokker, digitalisere det lidt, få det ind i SuperOffice, så det er nemmere at arbejde med, og så vi heller ikke skal sidde og skrive varelinerne manuelt med risiko for fejl osv. Det kigger vi på nu. Og igen tager jeg udgangspunkt i nogle slides inde fra SuperOffice af, og det ligner jo til forveksling det, vi kiggede på lige før. Vi er inde i et salg, og det her salg er en ny mobilløsning til et salgsteam. Og i min demo her, der sælger vi mobiltelefoner og iPads og abonnementer og alt sådan noget andet lækkert. Så det er det, det kommer til at handle om her. Men det er jo ligegyldigt, om man sælger gravmaskiner eller bøger eller hvad det nu måtte være. Vi kan både styre produkter, og vi kan også håndtere abonnementer, som I vil se, jeg lægger ind lige om lidt her. Så her har jeg oprettet en salgsmulighed, lidt ligesom før, med et navn. Jeg har puttet et firma på, og så har vi de her sådan, vigtige salgsinformationer herovre, som er udfyldt med ejer. Her er det en eksisterende kunde, jeg skal lave et tilbud til, og jeg er faktisk allerede i tilbudsfasen, og jeg forventer at have en ordre senest 1. november, og min næste aktivitet, det kan jeg ikke se her, for jeg er ikke på aktivitetsfanen, så jeg kan ikke se, hvad det er for en aktivitet, men jeg kan se, at der er altså planlagt en aktivitet den 3. 10. Så der er styr på det her salg. Kilden er aktivt salg, så jeg har måske været i dialog med kunden i forvejen, været ude at besøge dem eller noget. Det er i hvert fald mig, der har lavet benarbejdet for at komme for at få den her salgsmulighed. Så det var det her, vi også snakkede om før, så jeg hopper videre. Jeg har ikke sat noget beløb på. Det skulle jeg jo før. Der estimerede jeg selv sådan nogenlunde, hvad regner jeg med, jeg kan sælge for på den her lead, der kom ind via hjemmesiden, i det jeg starter dialogen op og bliver lidt mere klar på, hvad det er, han ønsker at købe af mig, så sætter jeg selv en værdi på salget. Det gør jeg ikke i det her tilfælde her, fordi nu skal jeg i gang med at bruge vores produkter, der er lagt ind i SuperOffice, og når jeg tager tre styk af den og den, og putter noget rabat ind, eller hvad jeg nu har lyst til, så er det jo SuperOffice, der regner ud, hvor meget tilbud så kommer til at lyde på i den sidste ende, og hvor meget salgets værdi skal være. Så jeg lader den stå til 0. Til gengæld så hopper jeg ned på den fane, der hedder tilbud. Og når man klikker på den, så får man mulighed for at oprette et nyt tilbud. Og med det menes der, at når man klikker her, så kommer der sådan et nyt vindue frem, hvor at man kan tilføje produkter. For vi kan ikke gå i gang med at lave det fysiske tilbud, før vi har puttet nogle produkter i kurven, hvis man kan sige det sådan. Ikke at det er en webshop, men hvis man kan sige det sådan. Så her er jeg inde i et vindue, som giver mig en masse informationer, og man skal lige lære at arbejde med det. Vinduet er ligesom delt op i den øverste halvdel. Der kan man se, er der lavet et fysisk tilbudsdokument? Hvad version af dokumentet har du gang i? Er tilstanden, er den i udkast? Er den sendt? Er den blevet til en ordre, eller hvad er den? Altså, i den øverste halvdel får man nogle forskellige informationer, og så er der knapperne ude til højre. Send og registrer ordre, dem skal vi bruge lige om lidt. Men først så skal vi have puttet nogle produkter i kurven, og det gør man i den nederste halvdel af skærmbilledet, som handler om produkterne. Og det er der, vi skal ind og arbejde og lægge produkter i. Så det jeg gør, det er, at jeg trykker på den, der hedder tilføj produkt. Og inden jeg går ind og kigger, så vil jeg sige, at der er to måder at arbejde med produkter og prislister i SuperOffice. Hvis man har standard, altså hvis man har SuperOffice CRM uden integration til sit økonomisystem, hvor det typisk er der, man har sine varer, sine varelinjer osv., sine produkter. Hvis man ikke har integration imellem SuperOffice og økonomisystemet med varelinjerne i, så skal man selv oprette
et produktbibliotek inde i SuperOffice. Det gør man om i administratormodulet, og det skal selvfølgelig være identisk med det, man har over i sit økonomisystem. Det vil give rigtig god mening. Så de varer, man lægger ind i SuperOffice, de varelinjer, man lægger tilgængeligt for sælgeren, han kan vælge, at de har det samme varenummer, den samme varebeskrivelse osv., som de også har over i økonomisystemet. Men man skal altså selv vedligeholde, og man skal oprette det selv, og man skal selv vedligeholde produktbiblioteket inde i administratormodulet. Så her lægger man produkterne ind. Man kan lægge dem ind i forskellige prislister med varenummer, navn, beskrivelse, priser, kostpriser, hvem der er leverandører. Man kan bruge produktkategorier, familier og alt sådan noget. Man kan både lægge produkter ind, og man kan lægge ydelser ind, abonnementer, forsikringen, services osv. Og man kan have forskellige prislister. Det kan være, at man for eksempel har forskellige valuta. Man sælger både i danske kroner og i euro. Så skal man have begge prislister inden. Og det kan også være, at man har behov for at lægge en prisliste ind, hvor at der er nogle udvalgte varer, der er sat til kampagnepris. Så kan man lægge en midlertidig prisliste ind. Og det er altså, at man, når man ikke har integration. Så der er man nødt til at selv at vedligeholde produktbiblioteket. Men når først man har lagt produkterne over, så er de jo derovre, så er det jo kun, hvis man regulerer priser, eller får nye produkter til, eller tager nogle produkter ud, at man skal vedligeholde, ellers ligger de jo derovre. Så det er slet ikke umuligt, kan sagtens lade os gøre, og der er meget, meget at vinde. Jeg vil så sige, at hvis man har nogle avancerede rabatstrukturer, som siger, at den her kunde skal altid have 5% rabat, for det har vi lovet i samhandelsaftalen, men så er der i øvrigt også 10% rabat på den vare. Det kan vi ikke håndtere automatisk. Sælgeren skal selv huske så, at den her kunde altid skal have 5% rabat, så det skal man manuelt kunne håndtere, hvis man gør det på den måde her. Så det her med de meget avancerede rabatstrukturer, eller det her med at bundle tingene, når man siger, at når han køber en mobiltelefon, så skal der også ligge et SIM-kort og en forsikring med i pakken. Det kan vi heller ikke endnu. Ikke med SuperOffice som standardsystem. Vi kommer til at kunne noget mere avanceret i forhold til det her med produkter. Jeg ved ikke helt endnu, hvad det bliver, og vi har også nogle samarbejdspartnere, som kan lave lidt mere avancerede ting, men så skal man ud og have fat i noget integration. Og det er så det næste, jeg vil sige. Fordi når man bruger SuperOffice som sådan, jeg tror, vi kalder det standalone, hvor der ikke er integration, så betyder det, at man selv vedligeholder sit produktkartotek, så laver sælgeren tilbud, og når det bliver til en ordre, på x antal varer, så skal den ordre selvfølgelig tastes over i økonomisystemet, hvor der skal sidde en medarbejder og taste varelinjer ind igen. Så det kan føles lidt som dobbeltarbejde, lige den del der. Men til gengæld har man jo så vundet tid på, at det bliver nemmere at lave tilbud, og de priser, der bliver givet, er rigtige osv. Hvis man har integration, så betyder det, at når sælgeren står her på den her, sådan i det her vindue i SuperOffice og trykker tilføj produkt, så er produkterne enten kommet automatisk over fra økonomisystemet og ligger klar. Man har ikke selv siddet manuelt og lagt dem ind. De er altså simpelthen bare trukket over fra økonomisystemet og ligger klar. Det er den ene form for integration, der kan være. Man kan også have en anden mere avanceret integration, hvor den simpelthen går over og kigger i økonomisystemet og finder den rigtige vare, der bliver søgt efter. Så der er forskellige måder at håndtere integrationen på. Så vælger sælgeren varerne, ligger i tilbud, sender tilbud ud. Og når det bliver til en ordre, så kan han tage salget og produkterne, som de ligger ind i SuperOffice, og skubbe tilbage til økonomisystemet, så de ordre eller de varelinjer, som kunden gerne vil købe, ligesom ligger i en klade over i økonomisystemet, så der bare skal sidde en medarbejder derovre, ligesom at gå og lige kigge igennem, om alt er, som det skal være, og så egentlig hive ordren ind. Så der bliver det lidt mere automatiseret, men så skal man altså ud og have fat i noget integrationssoftware, som vi også tilbyder via nogle af vores dygtige samarbejdspartnere, så vi laver rigtig mange løsninger med den del. Men jeg vil lige nævne de her to forskelle, der er, altså uden integration eller med integration. Og det eksempel, jeg viser nu, der har jeg selv været inde og lægge produkter ind i mit produktbibliotek, så der er altså ingen integration med det, jeg viser her. Så når jeg laver en ordrebekræftelse, som sender til kunden, så sørger jeg for, at den ordrebekræftelse også bliver afleveret inde i min regnskabsafdeling, som så får tastet ordren ind derinde. Men lad os kigge på det. Jeg skal tilføje nogle produkter, så jeg klikker her på tilføj produkt. Og så får jeg det her vindue frem.
Og her kan jeg søge på et produkt op i venstre hjørne. Lige nu er der ikke valgt noget. Så jeg går heroppe, hvor der står produktsøgning. Og så begynder jeg at skrive produktnavnet eller varenummeret. Begge dele dur fint. Jeg skriver iPhone, for det er iPhone, de gerne vil have et tilbud på. Så når jeg skriver iPhone herop, så kommer der to match frem. Det er de to typer iPhones, jeg kan tilbyde. Så klikker jeg på den ene af varianterne. Så den bliver valgt, så står den der øverst i listen der, eller i visningen. Og så kan jeg gå ind og sætte antal på, og jeg kan gå ind og sætte noget rabat på, enten i form af en procentsats eller en sum. Og så regner superofficiel beløbet ud. Og over i højre side, der kan I se, at jeg har en fane, der hedder detaljer. Og der har den så hentet ind, hvad kostprisen er, og hvad min mindste pris er, og at det her, de her Apple iPhones er i min produktkategori, der hedder telefoni og mobil, og det er under elektronik, og det er smartphones. Og de her produktkategorier og familier og typer, det er noget, jeg selv har, altså det er standardfelter i SuperOffice, men det er mig selv, der bestemmer, hvad der skal stå i dem. Det, der er vigtigt at holde sig for øje, det er, at lige om lidt, når jeg viser jer nogle dashboards, så er det nogle af de her ting, man kan se i dashboardsene. Så man kan se, hvad er det for nogle, en produktkategori, vi sælger, eller hvad er det for en produktfamilie. Der er nogle forskellige dashboard, der viser det. Så det skal jeg nok vende tilbage til. Men derfor er det en rigtig god idé at bruge de her sådan forskellige, putte de her forskellige kategorier og typer ind, hvis man også vil kunne lave noget mere overordnet udtræk og sige, jamen, hvor meget telefoni har vi egentlig tilbud på i øjeblikket. Så det er det, jeg viser her. Jeg skal have nogle flere varer i min kurv, så jeg går op og siger søg igen. Jeg trykker på, jeg skriver abonnement, og så kommer alle de forskellige abonnementstyper frem, som findes. Så jeg vælger den, jeg skal bruge, Mobil Flex, og igen putter jeg antal på. Og igen har jeg noget med herover, at det er mobile abonnementer osv. over under min detaljefane. I kan se, der er også en fane, der hedder beskrivelse, hvor man kan lægge noget blød tekst ind. En lidt mere detaljeret varebeskrivelse, og så er der også en fane, hvor man kan uploade et billede. Det er svært at have et billede af et mobilabonnement, men jeg har faktisk billeder af mine mobiltelefoner, som jeg kan få med ud i tilbudene, hvis jeg gerne vil det. Det er lidt omstændigt at få billeder ind, fordi man uploader et billede per produkt, hvis man bruger den her sådan, SuperOffice, hvor man selv laver prislisten. Men det ser ret fedt ud i tilbudene, at der er billeder med ud af produkterne, så det kan vi godt, hvis man gerne vil det. Så jeg vælger MobilFlex her, og så skal kunden også have lidt forsikring med, så jeg søger på forsikring, vælger den udvidede forsikring, 17 stykker den, og igen herover lidt detaljer omkring, hvad det er for en, hvad forsikringen går ud på. Og så til sidst, så skulle han også lige have nogle iPads, så det har jeg også lige lagt ind, sådan der. Tilbage i min oversigt, her er alle de produkter, jeg har valgt, og I kan se, jeg har varenavnet, jeg har produktfamilie, type, antal, rabat osv. De her kolonner kan I selv sætte op, så afhængig af, hvad I gerne vil vise om de produkter, så kan I bare sætte kolonnerne op, ligesom I plejer, højreklik og sige konfigurere kolonner, og så sætter man det op på den måde der. Her har jeg ligesom navngivet, alle de produkter, jeg har her, var ligesom Apple. Så det er et tilbud, jeg gerne vil give på Apple-produkterne her. Jeg har faktisk også mulighed for at tilføje et alternativ, fordi kunden har sagt, jeg vil egentlig gerne have priser, hvis det er Apple-produkter, men jeg har hørt, at den nye Samsung, den skulle også være ret god, så kan du ikke også lige sende mig et alternativ på Samsung i stedet for. Så bruger man plusset her og siger, at man gerne vil lave et alternativ. Og her kan man så, enten kan man kopiere fra det oprindelige alternativ, eller man kan lave et nyt. Jeg vælger at lave et nyt, og så lægger jeg mine Samsung-produkter på præcis samme måde, som jeg lige gjorde før med Apple-produkterne. Nu gør jeg det bare med, søger jeg på Samsung i stedet for, og så lægger jeg de ting på i stedet for. Så nu har jeg ligesom to alternativer. Jeg har et Apple-tilbud og et Samsung-tilbud. De faner heroppe, her er Samsung-fanen. Udover de to alternativer, så har jeg også en fane, der hedder detaljer. Og under detaljer, der kan jeg vælge, hvad skal mine betalingsbetingelser være? Er levering med i prisen? Hvordan bliver det leveret? Hvordan skal der betales? Og så videre og så videre. Det kan jeg sætte op herinde. Jeg kan sørge for, at der altid er en default. Ikke per kunde,
men for selve systemet kan der være en default. Og så kan jeg også her angive både, hvad skal faktureringsadressen være, og hvis leveringsadressen er en anden, så kan jeg selv skrive den på, eller bare tage den, systemet kommer og foreslår. Så det gør man under detaljefanen her. Så er der selve vedhæftningsfanen, og her kan jeg sige, at min sælger er tilbøjelig til at glemme at vedhæfte salgs- og leveringsbetingelser. Så nu hjælper jeg dem med, at hver gang, at de laver tilbud her indenfra, så har jeg sagt, at systemet automatisk skal smide standard salgs- og leveringsbetingelser med som et bilag, som en vedhæftning til tilbuddet. Så det kan man lægge op her. Det kunne også være forskellige produktbeskrivelser, eller hvad man ellers måtte have behov for. Sælgeren kan ude til venstre selv vinge til og fra, om han vil have det medtaget eller ej. Men den default er den sat til at være med, så behøver man ikke tænke på det mere. Jeg vender tilbage til mine Apple-produkter her. Jeg forventer jo ikke at sælge begge dele til ham. Altså enten tager han Apple, eller også så tager han Samsung. Han kører jo ikke både 17 af den ene telefon og 17 af den anden telefon. Og derfor er det vigtigt, at systemet kun beregner prisen af et af alternativerne. Så at jeg ikke ligesom får boostet min pipeline med et tal, der er helt urealistisk. Og det betyder, at jeg skal vælge, hvad for et alternativ, jeg tror mest på. Og det gør man simpelthen ved at sætte stjernen ud for det alternativ, man tror mest på. Og så er det den værdi, som SuperOffice viser inde på salget. Har man kun et alternativ, så er det selvfølgelig det, der er favoritten, ikke? Men det er egentlig det, stjernen fortæller der. Og det betyder så, at det er også det, der bliver vist i min oversigt. Det er mit Apple-alternativ, og prisen bliver beregnet ud fra produkterne, jeg havde valgt i det alternativ der. Så nu har jeg lagt mine varelinjer på. Nu er jeg klar til at sende et tilbud til kunden. Derfor så skal jeg i gang med at lave et tilbudsdokument. Og en genvej til at lave det, det er simpelthen at klikke på den her, der hedder klik for at oprette tilbudsdokument. Og når jeg klikker der, så svarer det lidt til, at jer, der er vant til at arbejde med dokumenter i forvejen i SuperOffice, så kender I det her vindue her. Det er vores dokument-dialogboks. Og her kommer SuperOffice og siger, det er et tilbudsdokument, du skal lave. Jeg kunne have flere forskellige varianter at vælge imellem, men default kommer den og foreslår det her sådan, tilbudsdokument. Detaljer ned og står der så. Der menes, at varelinjerne kommer på nede i bunden, men man kan altså godt have flere varianter. Det skal jeg vise lidt senere, hvordan det kunne se ud. Så tilbudsdokumentet, den rigtige kunde. Jeg har kaldt tilbudsdokumentet for tilbud på ny mobilløsning. Nu var jeg lidt ivrig. Vupti, jeg hopper over. Dokumentet åbner i Word. I bestemmer selvfølgelig, hvordan det skal se ud, så I bestemmer skrifttype, logo, opsætning osv. Det her er bare et eksempel. Jeg nævner, at det er i Word, fordi at det her dokument ligesom er indledningen til tilbuddet, og varelinjerne kommer på bagefter. Lige nu ser vi ikke varelinjerne endnu, og sælgeren kommer faktisk aldrig til og kunne rette i varelinjerne inde i tilbudsdokumentet. Det, han kan rette i, det er den her, sådan, ligesom jeg kalder den tilbudsforsiden. Det kunne være, at han vil skrive tak for et behageligt møde, eller lige sætte et par andre ord på, end det, der standard står i skabelonen. Ideen med at gøre det på den her måde, det er jo, at man ikke behøver selv at sidde og opfinde noget, hver gang man skal sende et tilbud. Så vi har allerede formuleret noget tekst, som han kan bruge. Men har han brug for at tilføje noget, så kan han gøre det her. Varelinjerne er ikke puttet på endnu. Det bliver de først til aller sidst. Men her retter han sin forside til, som han synes, det ser lækkert ud. Og så siger han egentlig bare gem og luk. Og så bliver den her tilbudsforside gemt tilbage nede i SuperOffice. Han er ikke klar til at sende endnu. Fordi inden i SuperOffice skal han tilbage på sit salg. Og nu kan I se, der ligger tilbudsforsiden klar til at blive sendt afsted. Men vi skal jo lige have puttet nogle produkter ned i tilbuddet. Så jeg hopper over herover og siger, at jeg gerne vil ind og ligesom gøre klar til at sende tilbuddet. Så jeg går ind her. Jeg kan se, at vi er stadig kun i udkast-tilstand. Så jeg klikker ind her via åben-knappen og åbner vinduet. Det var faktisk her, hvor jeg var inde før, hvor jeg også lagde produkter på. Her går jeg op og klikker på send. Og så ser jeg et nyt vindue.
Nu kan jeg godt, til jer, der ikke har set det her før, prøvet det her før, så kan det virke som utrolig mange klik, men når man har prøvet det et par gange, så giver flowet altså helt sig selv. Så det er egentlig bare at lige få det op under neglene. Tilbudsdokumentet har jeg jo allerede lavet. Jeg kan gå ind og sige, hvor lang tid det skal være gyldigt, så bliver det flettet med ned i mit tilbudsdokument. Og default hos os, der gælder tilbudene i 14 dage, så det er, jeg har den selv sat på. Og så skal jeg vælge, hvordan jeg vil se mine varelinjer. Og jeg har jo lavet forsidedokumentet, det var det, jeg kiggede på lige før. Men jeg havde jo to alternativer, og den her kunde vil gerne have begge alternativer med ud i samme tilbud. Så jeg vælger det tilbudsformat, der hedder tilbudsdetaljer med alternativer. Og I kan se, hvis jeg har brug for at have forskellige sprog, så kan jeg vælge det. Lige nu har jeg bare standard af dansk hos mig, så det gør jeg her. Så går SuperOffice i gang med at flette min tilbudsforside, som var den, jeg viste jer før, sammen med varelinjerne, som så kommer på her. Det var Apple-alternativet og Samsung-alternativet. Nu er alle de her tre sider flettet sammen som et dokument, og så er det automatisk blevet PDF'et. Det vil sige, at jeg kan ikke rette i det. Jeg kan ikke lige gå ind og sige, nå nej, han skulle nok have tre iPads i stedet for, eller havde jeg lovet ham 25% rabat, så går jeg ind og retter det her. Fordi hvis jeg kunne rette i tilbuddet her, så ville min SuperOffice jo ikke stemme om i baggrunden. Så det derfor er det, at vi kun tillader, at sælgeren kan rette i tilbudsforsiden, men i det øjeblik, vi putter varelinjer ind, så kan man ikke rette i det mere. Opdager man, at man har lavet en fejl, så lukker man ned uden at gemme, og så går man ind, retter på varelinjerne ind i SuperOffice, og så laver man tilbudsdokumentet igen, og så sender man det. Så det er måden at gøre det på. Tilbage i vores vindue der, har jeg altså valgt imellem de her sådan, forskellige formater af tilbud. Jeg kunne vælge, hvis jeg hellere ville have en, hvor man kun så et alternativ, men til gengæld skulle man kunne se rabatten, så har jeg nogle andre varianter at vælge imellem her. Så jeg prøver at tage den her, der kan I se min tilbudsforside, og så er der kun Apple-alternativet, og så er der til gengæld en kolonne med rabat. Så det er helt tydeligt, hvor meget rabat han har fået. Så I kan selv lave de her skabeloner. Det, man skal være opmærksom på, det er, at i og med, at de er låst, så skal man være ret skarp, når man sidder og laver skabelonerne, så de ser pæne ud. Fordi hvis man lige har behov for at skifte side eller et eller andet, så kan man ikke. Så det er skabelonen, der afgør, hvordan det kommer til at se ud. Så det er den, der sidder og laver tingene over i administratormodulet, der skal have input for salg om, hvordan at tingene skal se ud, så skabelonerne bliver nemme at bruge. Men der er i hvert fald mulighed for at have flere forskellige varianter. Har vi ikke givet den her kunde rabat, så skal vi selvfølgelig ikke vælge en tilbudsskabelon, der viser 0 kroner i rabat. Så skal vi jo have en skabelon, der slet ikke viser rabat overhovedet. Så derfor giver det god mening at have forskellige varianter. Og også hvis man har brug for at lave tilbud på forskellige sprog, så skal vi selvfølgelig også have en engelsk variant derinde, eller en tysk, eller hvad man nu sender tilbuddet på. Så det var de to første ting. Vi har lavet en tilbudsforside, og vi har valgt, hvordan vores varelinjer skal puttes ned som detaljer nede under tilbudsforsiden. Så skal jeg tage stilling til, hvad vil jeg gøre med tilbuddet nu? Vil jeg sende det som en e-mail, eller vil jeg kun gemme det som en PDF ind i mit SuperOffice, fordi jeg faktisk har tænkt mig at printe det ud og tage det med ud under armen, når jeg tager ud og besøger kunden på det næste kundemøde, der er planlagt. Så det vælger man her ved at sætte markering i, om man vil det ene eller det andet. I kan se nede til højre, der kan man altid bede om at få lavet en forhåndsvisning, så man, hvis man lige vil se, hvordan tilbuddet sådan rigtigt ser ud, inden man sender det afsted på mail, så klikker man selvfølgelig ned på den knap nede i bunden, der hedder forhåndsvisning. Men ellers, hvis man sætter markering her, så går SuperOffice i gang med at PDF'e tilbuddet og vedhæfte i en tilbuds-e-mail. Og inden man hopper over i e-mailen, så kunne man jo lige tage stilling til, skal SuperOffice lige smide en opfølgning i min kalender, så jeg får fulgt op på det her tilbud også, så jeg ikke glemmer det. Det var da en dejlig service. Igen hjælper SuperOffice sælgeren med at arbejde struktureret og proaktivt. Så et flueben i, ja tak, opret opfølgning. Og så kan man sætte en dato for, hvornår man gerne vil følge op på det her tilbud, og den kan også default komme og foreslå en. Her er det lige et par dage før, at det tilbud udløber, så ringer vi og rykker. Så skal vi altså lige se, hvordan det tager sig ud over i den her tilbuds-e-mail. Selve e-mailen er også en skabelon,
som vi har forberedt inde i SuperOffice. Så alt det tekst, der står her, det er, kommer fra en skabelon af, hvor den så selv har flettet Sørens navn ind og taget det her standardtekst. Den her kan sælgeren godt nå at rette i, så hvis han lige skal skrive en bemærkning, så kan man sagtens gøre det, inden man sender den afsted. Og I kan se op under vedhæftninger, der sidder mit tilbud vedhæftet, og der står V1, fordi det er version nummer 1. Og så var der de her standard salgs- og leveringsbetingelser, som sælgerne var tilbøjelige til at glemme. De blev vedhæftet, fordi det havde vi jo bedt om, at SuperOffice skulle sørge for. Så det er, der er ikke andet for nu, end at få sendt den her mail afsted, og så lige få arkiveret mailen inde i SuperOffice, så man kan se, at der er styr på det. Så det gør vi afsted med den. Og tilbage til SuperOffice, inde under salget, kan jeg nu se under aktivitetsfanen, min tilbudsforside, det var den, der var i Word, mit færdig PDF'et dokument i version 1, ligger der. E-mailen, jeg har sendt afsted med de to vedhæftninger, den ligger der. Og så den her opfølgning, som SuperOffice tilbød mig at oprette, den ligger klar der til den 24.9., så jeg også husker at få fuldt op. Så det er alle de aktiviteter, jeg har gjort på det her salg. Tilbage på tilbudsfanen, lige før var jeg på aktivitetsfanen, nu er jeg på tilbudsfanen, og der kan I se informationer om salget. Den siger, version 1 er sendt, tilstand sendt, og hvor lang tid det er gyldigt. Hvis jeg har brug for at rette i tilbud, det kan være, at jeg skal rette en pris eller fjerne et produkt, så siger jeg åben, og så går jeg ind, og så kan jeg rette i tilbudet. Jeg kan tilføje produkter, og jeg kan slette produkter, og jeg kan også dobbeltklikke på en produktlinje og rette i pris eller antal, eller hvad der nu måtte være behov for. Lige så snart jeg begynder at pille ved mine varelinjer her, tilføje mere, så sker der noget heroppe i informationen. Den retter sig og siger, nu er du faktisk i gang med version 2. Nu er du ikke ved den version 1, der er sendt ud. Du har pillet i det. Og derfor siger den også nu, at vi er i udkast tilstand. Så nu ved den, at du er i gang med at lave en version 2, der så godt nok ikke er sendt endnu. Vil man se, hvad der er sendt i version 1, så skal man tilbage til aktivitetsfanen og åbne det sendte tilbud. Jeg kan jo have rettet i prisen, og her har jeg faktisk givet lidt rabat. Jeg gav ham 50% i rabat. Og det er for meget. Så meget rabat må jeg ikke give, eller i det her tilfælde, så er prisen kommet ned under den tilladte minimumspris. Og det må jeg ikke. Så det bliver jeg simpelthen advaret om der. Og der kan komme forskellige advarsler, hvis man kommer under et vist niveau. Og det sætter man også op inde i administratormodulet, hvis man har brug for at have sådan nogle regler. Og det kan faktisk gøre så avanceret, at hvis en sælger giver mere end en bestemt rabat, eller kommer ned under en minimumspris, så kan det godt være, at han egentlig godt må, men han skal lige have det forbi salgschefen først til godkendelse, og det kan systemet her faktisk også håndtere. Så får man at vide op i salgsinformationerne, at den afventer godkendelse fra chefen, og så må man pænt vente på, at den lige kommer forbi chefens skrivebord, hvis man har givet for meget i rabat. Men, og ellers så bliver man advaret om det her, hvis man har givet for meget rabat eller kommet under en eller anden pris, som eksemplet her. Jeg sender mit tilbud afsted nu i version 2 med den rettede ting. Og her kan I se, igen har den skiftet status. Nu hedder den version 2 sendt. Og nu vender kunden tilbage, og nu er han faktisk klar til at ville registrere en ordre. Så jeg kan trykke på den her knap, der hedder registrere ordre. Og så sker der det, at den tager de varelinjer, der er vist med de priser osv. Altså låser det, der er der. Det putter den ind i en ordrebekræftelse. Og den ordrebekræftelse bliver vedhæftet en mail. Igen er det skabeloner, både ordrebekræftelsen og ordrebekræftelsesmailen er skabeloner, som I selv har indflydelse på, hvordan inputtet skal være. Men det er dejligt nemt for sælgeren at bruge, og det kan blive sendt afsted rigtig, rigtig nemt. Og det her, den her ordrebekræftelse kan han jo så i øvrigt videre sende til økonomiafdelingen, der skal have oprettet ordren over i ERP-systemet. Herinde på overblikket, der fortæller informationen nu, at version 2 er sat til solgt, tilstanden er solgt,
og hvis man har brug for det, så kan man få vist selve bekræftelsen. Og når man klikker ud på salget, så kan man se, at ordrebekræftelsen er sendt her på e-mail, og salgets fase er ændret til solgt, så nu er salget faktisk færdigt. Og dog, fordi husk nu at putte konkurrent på, hvem var det, I var op imod, hvis I ved det. Så få puttet den værdifulde information på, og så husk at få sat årsag på. Når vi lægger den ind som sådan en ordre via quote-funktionen, så kommer den ikke og minder os om, at vi lige skal huske at udfylde felterne med konkurrent og årsag. Så det skal vi altså selv huske at gøre. Men det er jo utrolig vigtigt at vide, hvem man er op imod, og hvorfor det var, man solgte. Var det prisen? Var det produkterne? Var det leveringen? Leveringstiden? Eller hvor er det, vi er rigtig skarpe? Hvor er det, vi giver værdi til vores kunder, som gør, at de vælger os som leverandør? De samme felter er jo, når man desværre taber et salg, og der er de måske om muligt endnu vigtigere at få på, hvem er det, vi taber til, og hvorfor er det, vi taber. Det er i hvert fald noget, man gerne vil kunne arbejde med, så man kan styrke sig i forhold til sine konkurrenter. Så husk nu at få det på, uanset hvordan man får vundet det her salg. Og når man er helt færdig med det, så husk at sætte det til udført, fordi så forsvinder det fra ens pipeline-oversigt omme i kalenderen. Så jeg nævner det lige, for der er rigtig mange, der glemmer, at der faktisk skal sættes flueben i udført, når sælgeren er færdig med det. Men det gør man altså der. Overblikket, det kan man få via udvalg og via dashboard. Og her har jeg bare taget nogle eksempler på de her sådan, forskellige dashboard, der viser produkter. Så jeg har lavet en oversigt her. Der er blandt andet en prognose for denne måned i forhold til produktkategori. Det er den, der er øverst til venstre. Hvad har vi i luften i forhold til telefoni, internet, mobilabonnementer osv.? Over til højre, så er der samlet omsætning i år inden for vores forskellige kategorier. Der er omsætning per produktfamilie, sådan lidt mere overordnet, elektronik, abonnementer og ydelser. Så der er forskellige dashboard, man kan bruge herinde. Der er ikke lige så mange, som der er, når man sidder og arbejder med salg og pipeline og faser osv., men der er nogen. Så en rigtig god idé at få lavet sine prislister, så de også viser produktkategorier, produkttyper osv. Så vær opmærksom på det. For lige at runde alt det her med produkter og tilbudsgivning af, så kan man sige, at hvis man bruger SuperOffice, som vist i de foregående slides, så udfører man en stærk salgspraksis, som er grundlaget for vækst. Processen er besluttet på forhånd via salgsguiden, og det er ikke op til sælgeren selv at designe tilbud eller vælge tilfældige priser. Det hele er nemt at bruge, når man lige har prøvet det et par gange, så noget med uddannelse, og det sikrer en ensartethed og høj kvalitet i tilbudsgivningen. Og som jeg nævnte et par gange, jeg synes det er utrolig vigtigt, at man fremstår professionelt som virksomhed, og uanset hvilken sælger der er på sagen. Så det her med, at vi sender ens tilbud med ens indhold, og det bare egentlig er varelinjerne, der er forskellige, det synes jeg er utrolig professionelt. Og så er det også effektivt, at alt data og historik ligger et sted, nemlig i SuperOffice, så alle i marketing, men også i kundeservice og i logistik og produktion har adgang til det, hvis de har adgang til SuperOffice. Jeg tænker, der er nogen af jer, der må have oplevet, at man har brug for at finde et tilbud, der er givet af en sælger til en kunde, og sælgeren er ikke lige at få fat i. Og man ved til ens ærgelse, at tilbuddet sandsynligvis ligger på sælgerens harddisk, eller mailen, der er sendt, ligger i sælgerens Outlook, men ikke er tilgængelig. Så der er ikke andre, der har overblik over præcis, hvad der er givet tilbud på. Og det undgår man jo altså ved at få tilbudsgivningen ind og ligge i SuperOffice, og alt dokument og kommunikation ind og lægge som aktiviteter i SuperOffice. Jeg ved ikke, om det forholder sig sådan hos jer, det her med forsvundne tilbud, men jeg har hørt om det i hvert fald. Jeg vil runde det hele af omkring salg med de her salgsdyder. De 7 salgsudfordringer, hvor vi har fokuseret på 4 af dem, har alle et modsvar, eller det, som forskningsprojektet kalder salgsdyder. Og hvis man kan svare ja til de her 7 salgsdyder, så har man en stærk salgspraksis i sin virksomhed. Og jeg har sådan helt konkret forsøgt at illustrere, hvordan I med SuperOffice vil kunne svare ja til nogle af salgsdyderne. I hvert fald de 4, som jeg lige fokuserede på før. Så det er det her med, at kundeorienteringen er lav.
Hvis man kan sige, at man har kundefokus, viden og et godt overblik, så har man en værdiskabende relation. Og i forhold til SuperOffice, der vil jeg sige, firmakortet inde i SuperOffice giver overblik, kan hjælpe med kundefokus, samt at man laver de rigtige aktiviteter på de rigtige kunder på det rigtige tidspunkt. Salgsudfordring 2 med samarbejdet. Jamen, der er salgsdyden, at alle funktioner i virksomheden har en god forståelse for, hvad de skal bidrage med for at lykkes og for at realisere salgsmålene. Og i forhold til SuperOffice vil jeg sige, delagtiggør med de andre afdelinger, hvad det er, der efterspørges blandt kunderne og i markedet. Del viden om de efterspurgte produkter og løsninger, hvad der er kilder til salg, og hvad for nogle beslutningsgrundlag der er i forhold til, om man taber eller vinder. Brug SuperOffice salg og tilbudsstyring med produkter og priser direkte fra SuperOffice, fordi at man så kan dele viden med sine kollegaer i blandt andet indkøb og logistik osv., når man har det her overblik over, hvad er det egentlig for nogle produkter, vi er i gang med at sælge. Sådan, ups, jeg synes nok, jeg fik klikket for langt her. Salgets ressourcer udnyttes ikke. Der er salgsdyden altså modsvaret til det. Vores salgsressourcer arbejder struktureret med virksomhedens salgsprocesser og er tæt knyttet til virksomhedens strategiske målsætninger. Salgsressourcen, altså sælgeren, måles på hans individuelle bidrag til opnåelse af det overordnede målsætning. Det er nemmere for sælgeren at tage snakken med sin chef om, hvor tæt han er på at nå hans budgetter og hans mål, når han selv har et godt overblik og i øvrigt ser det samme overblik som salgschefen. Så får nu SuperOffice til at understøtte salgsprocesserne, så salgsteamet kan arbejde effektivt, struktureret og ensartet, og de nemmere via dashboard og udvalg kan følge med, om de vil nå deres budget og deres målsætning, om det er realistisk og om det er opnået. Og den sidste her med den salgsunderstøttende teknologi. Hvis I kan sige, at vi er bedre end vores konkurrenter til at anvende interne data om kunder og marked, til at supportere vores kundevendte funktioner og skabe tydelig værdi for kunderne, så har I en stærk salgspraksis i den henseende her. Og der vil jeg jo sige, brug SuperOffice til at indsamle og opbevare data på en struktureret og let tilgængelig måde, så vores viden og indsigt skaber værdi for os internt i vores virksomhed og for vores kunder. Data, som er opbevaret i SuperOffice, kan tilgås fra, nu står hun der på billedet med en mobiltelefon, fra jeres mobiltelefon, fra alle enheder. Okay. Jeg er ked af, hvis lyden forsvandt for nogen lige pludselig. Jeg håber, I fik det med, eller om ikke andet. Der kommer god... det må I... Nej.
Jeg får altså lidt input omkring lyden. Jeg håber sørme, I kan høre mig. Nå, der er en, der skriver her, at nettet er lidt hakkende. Lyd og billede hakker. Jeg tillader mig at køre videre, for vi optager det jo også, og så kan I se videre der. Jeg har lige taget to slides med fra Dansk Industri. De var blandt andet med i det her forskningsprojekt og har været drivkraften bag det, og de tilbyder faktisk to workshops her i den nærmeste fremtid. Både en workshop 1 om styrk jeres salg, workshop 1, og workshop 2 på nogle forskellige datoer på nogle forskellige lokationer. Og jeg så, at det var gratis. Så det er jo helt fantastisk. Så har I lyst til at høre mere og arbejde mere med de her salgsudfordringer, så synes jeg, I skal hoppe ind på DI's hjemmeside med deres kurser og melde jer til. Det er virkelig, virkelig spændende at dykke ned i. Og der er rigtig meget at tage med derfra. Så inspiration til det i hvert fald, og kig derind. Og der kan I også se alle 7 salgsudfordringer, alle 7 salgsdyder og de her virksomheder, der er brugt som eksempler her. Jeg lovede jer lidt tips og tricks her til sidst, inden vi runder af for i dag. Og det skal I få. Så vi hopper ivrigt videre her og håber, at der er hul igennem igen. Pokkers med det elektronik der. Jeg glæder mig til, at vi står sammen fysisk og kan se hinanden sådan her. Så bliver jeg ikke muted i hvert fald. Nyheder, tips og tricks, det skal vi kigge på. Og til at starte med, så er altså en opfordring. Når vi lancerer noget nyt, så er vi i hvert fald i vores online-løsning eller i web, der er vi begyndt at lave de her sådan, splash screens, som kommer midt på skærmen, når man åbner om morgenen, så kommer nyhederne frem. Og ja, jeg ved godt, at man sandsynligvis havde super travlt med lige at skulle ind og slå en kunde op eller noget, men kig nu de her nyheder igennem. Her kan I se eksemplet her på min skærm. Der er en 5-6 slides, man lige kan kigge igennem, og så kan man klikke på Read More, hvis man har tid. Men den forklarer lige, hvad der er kommet af nyheder, om der er noget, der er forsvundet. Det er altså de mest væsentlige ting, vi lige prøver at give jer tips om her. Så når man panikker over, at ens aktivitetsknapper nede i bunden af skærmen er forsvundet, så stod det faktisk blandt en af de her skærme her, der stod det faktisk forklaret, at vi nu fjerner aktivitetspanelet og har fået en knap, og man bruger en ny knap op i toppen. Og jeg siger det lidt med et smil, fordi at, der var faktisk lige et par opkald for nogen, der ikke kunne forstå, hvor de der knapper nu er blevet af. Og det er jo fornøjelsen ved at være online og blive opdateret med de nyeste funktioner. Med de nyeste funktioner, som kommer ind sådan cirka hver tredje uge, det er jo, at lige pludselig så kommer der noget, men der forsvinder også noget. Og der har vi altså valgt i de her splash screens, når man kører vores online-løsning, at vi lige fortæller om det mest væsentlige. Så lad nu være at springe dem over. Sørg for, at I lige får kigget dem igennem. Delt med en kollega til frokost, eller giv lige et par fif, hvis I ved, at det kunne også være vigtigt for nogle af kollegaerne. Så det var bare en opfordring herfra. Jeg synes, det er vigtigt lige at blive opdateret på den her fede værktøjskasse, hvor vi hele tiden udvider med nye værktøjer. Så husk at kigge derind og opfordre til, at alle jeres brugere lige bruger 2 minutter med en kop kaffe, lige at få kigget tingene igennem. Så, en lille opsang herfra. Og en af de nye ting, vi jo flagede via de her splash screens, er jo det nye sidepanel. Minikortet, som var oppe i højre hjørne, er skiftet ud med det her sidepanel. Så jer, der har set splash screensene, I kender det godt og har sikkert prøvet det og lært alle dets fortræffelighed at kende. Men kig lige med alligevel, ikke? Fordi det her det bliver altså super cool. Op i sidepanelet, der har I fået sådan en lille pil, der peger nedad. Og når man klikker der, så kan man vælge forskellige visninger. Jeg har valgt forhåndsvisning, og når man står på forhåndsvisning, så kan man ude i sin aktivitetsfane, eksempel her står jeg under en kunde, der kan man klikke på et dokument, og så får man dokumentet vist i sin forhåndsvisning. Så man behøver ikke at åbne dokumentet i Word for lige at skimme indholdet. Man kan simpelthen få det vist derovre, hvis man har slået forhåndsvisningen til, som en del af sidepanelet. Jeg synes, det er pivlækkert. Et andet eksempel.
Stadig er vi i sidepanelet. Vi har forhåndsvisning. Nu står jeg nede i en e-mail, og når jeg klikker på e-mailen, så er det e-mail, jeg får vist. Jeg slipper altså for lige at blive smidt over i Outlook for at læse e-mailen, og skal huske at lukke igen osv. Bum, så har jeg det inde i min forhåndsvisning. Jeg kan i hvert fald godt lide det. Fra kalenderen af, hvis man står i kalenderen, og der ligger mange kalenderaktiviteter, og man lige har brug for at se, åh, det her møde med powerteknik, hvad går det egentlig ud på? Jamen, så viser forhåndsvisningen i sidepanelet lige indholdet for mødet, hvem jeg skal mødes med, tidspunkt osv. Rigtig lækkert. Nu skiftede jeg op i sidepanelet, valgte jeg i stedet for den funktion, der hedder person. Og her er jeg inde på et salg, og det salg er til Peter. Og hvis jeg lige har brug for at vide lidt mere om Peter, jeg har måske brug for at ringe til ham, jamen hvorfor så ikke lige få vist personens oplysninger ude i sidepanelet? Så det er det, jeg har gjort her. I kan se Peter Holst for Powerteknik. Jeg har hans telefonnummer, mailadresse, og så har jeg også lige en oversigt over de sidste aktiviteter, der er lavet på ham, hvad der er lavet salg osv. Vigtig viden, når jeg snakker med ham, måske om det her lead, der kom fra hjemmesiden, og det møde, jeg skal ud og holde med ham. Her står jeg på et projekt, under den fane, der hedder projektdeltager, og der har jeg måske lige brug for at få et overblik over det firma der skal ud og mødes med mig på techmessen. Hvem er de egentlig, og hvad har der ellers været af aktiviteter? Jamen, så bruger jeg sidepanelet ude til højre. Der har jeg valgt, at jeg vil have vist firmaer, og så får jeg simpelthen vist det firma, jeg har klikket på. Så jeg har faktisk to visninger i et. Jeg står på et projekt, kan se, hvem der deltager på mit projekt, og hvis jeg vil have mere viden om en af deltagerne, så kan jeg lige klikke der, og så får jeg alle firmaoplysningerne at vide. Jeg synes, man kan arbejde, spare nogle klik og arbejde meget mere effektivt. Jeg er i hvert fald fan. Åh, hun bliver ved. Her får jeg vist salg ude i sidepanelet. Jeg står på et udvalg, og så får jeg vist et salg. Og en gang imellem, for eksempel når man arbejder med udvalg, så har man brug for at fylde hele skærmbilledet. Så er sidepanelet nogle gange overflødigt, og derfor så kan man altså med fordel bruge den lille pil, der er helt øverst oppe, den der er lige under fritekstsøgefeltet. Den kan man bruge til at trække sidepanelet frem og tilbage. Og nu kan I se, at sidepanelet er helt væk, og det er fordi, jeg har trukket det til højre. Og hvis jeg klikker på pilen igen, så kommer det frem igen. Og SuperOffice kan huske den her indstilling, så den ved, når jeg er på et udvalg, så ønsker jeg ikke at se sidepanelet, men når jeg så er tilbage for eksempel på et projekt, så vil jeg gerne se sidepanelet. Så det kan den huske. Ja. Det var lidt om sidepanelet. Jeg er i hvert fald fan af det nye sidepanel og den her ekstra funktion, og det her, man kan tilpasse skærmene. Så er der noget andet, jeg er fan af, og det er vores nye mobil-CRM-app. Vi har haft den længe, så det er der i og for sig ikke noget nyt i, men det jeg gerne vil slå et slag for, det er, at vi er kommet med en ny version. Vi kalder den ikke Pocket mere, vi kalder den Mobil SuperOffice Mobil CRM. Den er blevet grøn, og for at få den, så skal man være opmærksom på, at man skal afinstallere den gamle SuperOffice Pocket. Den skal man fjerne, og så skal man finde den nye og holde øje med uglen. Uglen skal være den grønne. Jeg synes, det er lidt forskelligt i App Store, hvad der kommer frem først, når man søger på SuperOffice. Men I skal i hvert fald tage den grønne ule. Det er ham, der er den rigtige nu. Afhængig af, om I så kører CRM online, altså har det i skyen, eller om I kører SuperOffice på en server, der er installeret hos jer selv, så skal I selvfølgelig vælge det, der passer. Det er det, der er i midten af skærmbilledet. Og så logger I på med jeres e-mailadresse og jeres password, og så er I klar igen, bare i den nye mobil-CRM. Rigtig fed, og der kommer nye features i den også, så det er bare om at få den hentet ned, så man kan få glæde af noget af alt det nye, der kommer. Og apropos noget af alt det nye, der kommer, det her, jeg lige har vist dig nu sidepanel osv., det er her allerede, men jeg har glædet mig helt vanvittigt til lige at få lov til at sige og vise en kommende nyhed, vi ruller ud, når vi ruller version 9.2 ud. Og til online kunder sker det jo automatisk. Og til on-site kunder, altså der selv står for opgraderinger, der er det noget, I selv skal lægge på jeres løsning, når det bliver tilgængeligt. Men jeg har fået lov lige kort at vise det. Vi har lyttet på jeres bønner, havde jeg nær sagt. Vi har lyttet til jer, og vi har gjort det meget nemmere at arbejde med udvalg. Og helt grundlæggende handler det om, at alt det, I putter ind i jeres SuperOffice. Altså alt den data, I indsamler, det er utrolig vigtigt, men det er jo endnu vigtigere, hvad I gør med den data.
Altså, I skal kunne have den ud igen, så I kan arbejde med det, og det skal kunne give jer værdi. Og det er det, vi har prøvet at gøre nemmere. Så I skal bruge den her dataindsigt, I har, til at gøre dagligdagsopgaverne nemmere, til at servicere jeres kunder bedre, fordi I har et bedre overblik, og I skal kunne tage datadrevne strategiske beslutninger, baseret på den information, I har i CRM-systemer. Og det er altså uanset, om man er sælger eller kundeservice-medarbejder, så kan data fra SuperOffice hjælpe en med at være mere effektiv og have et bedre overblik over pipeline, kunden, henvendelser og hvordan teamet performer. Det bliver en helt ny måde at søge på. Det kommer simpelthen til at fungere sådan, at vi slår søgeknappen, som er oppe i toppen af ens SuperOffice, og udvalg sammen til en arbejdsgang. Så måden det kommer til at være på, det er, at man starter en søgning via sin søgeknap. Så når man leder efter noget, så bruger man søg. Og hvis man er lidt i tvivl om, hvordan finder jeg det, jeg leder efter, så har vi lavet nogle prædefinerede søgeskabeloner. Så hvis man starter helt fra bunden af og er utrolig i tvivl om, hvordan man kommer i gang med det her, så bruger man en skabelon. Og hvis man har 100% styr på sine søgekriterier, så gør man det bare selv. Men i hvert fald så er indgangsvinklen det af søgeknappen. Så får man et resultat frem, og man kan agere på det. Den viden, man fik, den kan man arbejde videre med. Det kan være en ringeliste, det kan være noget, man skal have ud i Excel og give til en anden, eller hvad det nu måtte være. Man får i hvert fald resultat, og det kan man arbejde videre med. Og hvis man så har brug for at gemme den her søgning til senere, så gemmer man det som et udvalg, og så er det kun de udvalg, som man har brug for at beholde til senere brug. Det er dem, man gemmer, og resten af søgningerne, de er bare væk igen. Så man slipper for at ende med at have en masse udvalg, som man måske aldrig kommer tilbage til. Det er meget sjovt, der har været en intern konkurrence. Jeg har faktisk en kollega, som fører. Hun havde 998 udvalg i sin egen SuperOffice. Det synes jeg faktisk var ret imponerende. Så det, I kan forvente med det nye, det er, at den her søgeboks, den forsvinder. Og i stedet for, så kommer vi med sådan en her. Jamen, jeg er pjattet med det her. Jeg synes, det er stort. Når man trykker på find, så kommer det her vindue frem. Det bliver selvfølgelig på dansk, når vi introducerer det for jer. Og så kan man sige, jamen, jeg vil gerne søge på efter et firma. Se, en knap og en proces for alle typer søgninger. Så siger man, jeg vil for eksempel gerne søge efter noget firma. Så kommer vi og foreslår, er det firmaer med åbne salg? Er det firmaer i et bestemt land? Er det firmaer inden for en særlig kategori? Er det firmaer inden for to byer osv.? Mega fedt. Og det har vi inden for alle vores funktioner. En anden nyhed, som jeg har glædet mig til at introducere, det er det her med, at man kan søge på enten eller. Altså det her med eller, det er faktisk ret unik for os. Tidligere har det været, giv mig alle dem, der har det og det og det og det. Alle søgekriterierne har skulle været opfyldt, før man fik et resultat. Og hvis man så vil have kombineret noget, så skulle man bruge et kombinationsudvalg. Nu kan man faktisk sige, vis mig alle A-kunder, der har et åbent salg, eller alle C-kunder, hvor der ikke er nogen salg på endnu. Så søgeresultatet behøver ikke at opfylde alle søgekriterier. Det kan være sådan en eller-søgning. Det bliver mega lækkert. Og en anden ting, som jeg virkelig selv har savnet, når man arbejder med udvalg, det er, at så har man lavet et drømmeudvalg, og lige præcis de kolonner, man har brug for, dem har man sat ind. Og nu vil man godt dele det her drømmeudvalg med en kollega, som kunne have lige så meget glæde af det. Men når man så kigger over på kollegaens skærm, så har den ikke taget kolonnerne med, fordi tidligere har det været sådan, at kollegaen selv skulle sætte sine kolonner op. Nu kommer man til at kunne sige, at det her udvalg skal låses, så de kolonner, jeg har valgt, de skal altid være vist på det her udvalg. Så uanset hvem, der ser på udvalget, så ser han, hun også de samme kolonner. Det er virkelig fedt, og det har bare været savnet rigtig, rigtig meget, så det kommer I også til at kunne. Der er selvfølgelig altid det her med, at for man kan lykkes med sin søgning, så er der nogle ting, der helt grundlæggende skal være i orden. Og det er det, lige fire ting, jeg har nævnt her, og jeg ved godt, jeg lige går over tiden nu, det er fordi, jeg bliver så begejstret her. Hvad har du brug for at vide?
Så altså, er det et overblik over en bestemt størrelse firma, jamen så ved man, det er en firmasøgning, man skal i gang med. Hvor findes den data, du leder efter, og er den i et søgbart format? Er det firma i en bestemt kategori med et bestemt antal ansatte, jamen så kræver det jo, at du kategoriserer dine kunder, og at du har et felt, hvor man kan se, hvor mange ansatte der er. Den Superoffice kan ikke selv regne ud, hvor mange ansatte der er. Så de her data, du vil bruge til at, som søgekriterie, de skal findes et eller andet sted i systemet. Og så skal du være fortrolig med den data, som du arbejder med i Superoffice, fordi man kan sidde og have et spørgsmål og ønske en eller anden form for resultat, men hvad skal jeg spørge efter for at få det svar, jeg gerne vil vide? Så det handler noget om at være fortrolig med data og med felter inde i Superoffice. Det kan udvalgene jo ikke hjælpe en med, så det skal man jo selv ligesom lære. Og så er der selvfølgelig det sidste rigtig vigtige, at datakvaliteten i orden. Kan du regne med den data, du leder efter? Hvordan er datadisciplinen ude hos jer? Så når man får en udvalg, kan man så regne med for eksempel, at alle salg er opdateret med solgt eller tabt eller kilde osv. Altså hvis man ikke bruger tid på at berige Superoffice med data, så kan Superoffice heller ikke berige dig med viden. Sådan er det bare. Så sådan her får man værdi og bliver beriget af sin CRM-data. Start med at søge, vælg dine søgekriterier, forvis din søgning i udvalg og dashboards, hvis det er noget, du vil arbejde videre med eller vil genbruge til senere, og lave nye opgaver baseret på den data, du har i din søgning. Hvornår får vi det, tænker I så? Det kan jeg godt forstå. Vi begynder at rulle det ud til vores online kunder sammen med version 9.2, og det gør vi fra sidst i oktober, og så i sådan nogle, vi kalder det waves, så vi ikke ruller alle ud på samme tid, men vi tager dem sådan i små portioner. Så fra sidst i oktober til starten af november, der får alle online kunder det her sådan, rullet ud. Hvis man har det installeret på sin egen server, så kan man forvente at have version 9.2 tilgængelig i løbet af november måned, sidst i november. Så det er, hvis man selv vil opgradere til 9.2 på sin egen server, så kan man det der. Men I kan bare glæde jer. Hvis I vil vide mere, så vil jeg stå et slag for, at min søde kollega Camilla, hun holder faktisk et lille webinar på en times tid omkring nyhederne i version 9.2, og det er jo især de her sådan, nye søgeudvalgsfunktioner, vi kommer til at kigge på. Så skriv det lige bag øret 21. oktober, der tænker jeg, at de fleste af jer rigtig gerne vil kigge med, fordi det er altså guldet, vi finder her. Og så sidst vil jeg lige sige, vi har en masse kilder til inspiration. Morgendagens salg, ind og kig på det. Vi har også på vores community 10 måder at styre din salgspipeline på. What's new? Og så de her sådan, så forskellige webinarer, vi har om Salesboard. Så var der det her, jeg lige nævnte med søg og udvalg den 21. Så har vi noget om Faktanet Live, og så har vi noget at get og accept. Det kan godt være, at vi ikke kan mødes fysisk, men vi kan i hvert fald mødes virtuelt, og vi har masser af fede events på programmet. Inspirationsmorgen her tager jo lidt længere tid, fordi formatet er lidt anderledes, men de her webinarer er typisk sat til at vare en time, plus eventuelle spørgsmål. Og apropos spørgsmål, så stopper vi for optagelsen her nu, og så vil jeg åbne chatten og se, om der er kommet nogle gode spørgsmål.